Jeg hører, I har været meget spørgeløsne. Fedt. Så på vej herud, der kunne jeg rigtig blive enig med mig selv om, fordi der er sådan lidt to modeller. Jeg har noget, jeg gerne vil fortælle. Og så er der noget, der er sådan lidt optional i princippet. Jeg ved ikke rigtig, altså, skal jeg bruge til 15 minutter på min iværksætterhistorie, eller skal jeg lade være? Det er nok lidt det, før jeg starter med det andet. Og der er måske nogen, der har hørt den tre gange og tænker, nej, det holder jeg ikke ud. Og så er der måske nogen, der tænker, jo, men skal vi ikke, hvem vil høre den? Og det, okay, det ender vi så med at gøre. Okay, fordi jeg gad ikke at sidde og gentage den, hvis der er nogen, der tænker, ah, for helvede, de 10-15 minutter kunne være brugt på noget andet. Men vi er sådan rimelig okay med tid, faktisk. Så er der også god tid til spørgsmål bagefter. Hvis der er nogen, der har spørgsmål undervejs, så er I også velkommen, men ellers så er der masser af tid bagefter. Så, altså, det kommer nok ikke bag på nogen, jeg kalder mig selv serieværksætter. Og hvad er en serieværksætter? Det er en, der stifter en virksomhed, får den til at fungere, og så som regel så finder på noget andet. Og det kan så være, at man så gå hen og lukker den, eller sælger den for en krone, eller får noget mere for den, eller hvad vil jeg. Det er sådan det, jeg godt kan lide. Jeg kan godt lide at få ideen, jeg kan godt lide at tage ideen op til, hvor at man kan sige, at det her det er en god bæredygtig forretning, som tjener penge. Derfra og så opad, det interesserer mig ikke et hak. Sidde og optimere forretningen, brede den ud til hele verden og alt det. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, det interesserer mig simpelthen bare ikke. Så det er den fase, jeg godt kan lide. Så de sidste 15 år har jeg været med til at stifte, sidste tallet, 22 virksomheder, og jeg har gået på konkurs to gange, og solgt rigtig godt 2-3 gange, og så har jeg solgt, tror jeg, 7-8 stykker for en krone. Det har jeg også lige gjort med et par stykker her for nylig. Og så har jeg lukket noget ned i al fredsommelighed, så det har været sådan en god blanding af forskellige ting og sager. Men i starten vil jeg sige, at de første rimelig mange år levede jeg et meget hektisk liv. Jeg husker stadig min makker, gamle makker Henrik og jeg, vi havde sådan en indstuderet, jeg ved ikke engang kalde det en joke, for det var lidt en joke, men alligevel ikke. Og det var, hvis en af os gik for kl. 23 om aftenen, så ønskede vi en anden halv god fridag. Det giver måske sådan en meget god idé om, og det er faktisk rigtigt. Jeg husker faktisk en dag også i UB, bare for at give en idé om, og I er sikkert måske nogen af jer været der, forhåbentlig ikke lige så langt ude som jeg. Jeg husker en dag i UB-tiden, for det var mange år siden, hvor jeg var så stresset. Der var så mange, der ville mig så meget. Jeg sad med skrivebord, og jeg kan tydeligt huske at jeg tænkte, gid jeg fik hjertetilfælde. Jeg ville ikke dø, det ville jeg ikke. Jeg ønskede inderligt at falde om på gulvet, og der var nogen, der tog mig, puttede mig ind i et hospital, og folk synes det var synd for mig, og lad være med at irritere mig. Lad være med at spørge mig noget, lad være med at forvente noget. Bare lad mig ligge og være dødssyg, helt alene, i fred og ro, og så kunne folk synes, det er synd, bare det var meget langt væk fra mig. Så det giver dig måske en meget god idé, at det er den bedste måde, jeg kan huske tilbage på at sige, hvor stresset jeg egentlig var på det tidspunkt. I dag synes jeg faktisk, at jeg har fået meget godt styr på mit arbejdsliv og mit privatliv, og er faktisk ikke stresset overhovedet. Jeg synes, jeg når meget mere, end jeg gjorde dengang. Jeg er bedre fysisk form, end jeg var, da jeg var 30, og jeg tror også, at jeg kan huske dengang, at jeg fik lavet en fysisk test, som jeg var 30, da jeg blev omkring 30 ude på Skodsborg, og der fik jeg at vide, at jeg havde en, jeg tror, jeg havde en kropsalder, eller hvad fanden de kaldte det, på omkring 60. Jeg sad sådan mit optimistiske sind og tænkte, det må være Sylvester Stallone 60, de tænker på, men det er jeg ikke helt sikker på, desværre. Jeg har ikke fået lavet den siden, jeg tør sgu heller ikke, men jeg tror faktisk, at jeg har foryngret mig en 10 år, så det kan jo være på et eller andet tidspunkt, at alderne begynder at passe sammen. Men før jeg fortæller lidt om de erfaringer, jeg har lavet, som har bragt mig til det, som er i dag, som er det liv, hvor jeg synes, jeg når lidt mere, og egentlig er mindre stresset, så vil jeg så kort fortælle min værksætterhistorie. Fordi jeg vil egentlig bare stille og roligt at være ingeniør, ligesom min far, her tilbage fra lige så længe, jeg kan huske. Jeg husker en af de første ting, som virkelig bragte mig på vej på den bane. Min far var udviklingsingeniør på en højtalerfabrik. Og vi havde ham, der opfandt CD-spilleren på besøg, en japaner, som faktisk lige så vidt jeg husker stoppede som administrerende direktør for Sony. Her, dengang var han en ung ingeniør, men endte faktisk med at blive administrerende direktør for hele Sony. Han var på besøg, jeg husker stadig, da han kom med den tredje CD-afspiller i verden, prototype, og skulle vise den til min far. Han havde ikke nogen strømforsyning, så vi måtte ned og finde min Razerbanes transformator at sætte til. Og så han en lille sølvplade køre rundt og sådan noget. Det fascinerede mig så vildt. Og så sagde han så til mig, at hvis jeg nogensinde blev ingeniør, så havde jeg et job hos Sony. Og jeg fik sådan en lille nål, og den har jeg stadigvæk et eller andet sted oppe på loftet. Så det ville jeg være. Det var først, da jeg kom til gymnasiet, og fandt ud af, at jeg ikke kunne regne.
Og det er et dårligt udgangspunkt for at blive ingeniør. Og jeg husker specielt kemi, som jeg glædede mig meget til. Jeg havde en idé om, når man kom ind til kemi sådan i gymnasiet, så var der noget med at sidde og regne nogle ting, bevares. Men efter 10 minutter, så gik man hen og blandede nogle ting, og så bragte man det til sprængning. Og så skrev man lidt ned om, hvad der var foregået. Og sådan for dem, der har gået i gymnasiet og haft kemi, vil måske vide, at sådan foregår det ikke helt. Men der er noget nærmere i retning af, at man blander nogle ting sammen, og så skifter det farve, og det er så dagens højdepunkt. Og så hedder rapportskrivning 4-5-6 timer, og det kunne jeg aldrig motivere mig til. Og jeg husker specielt en oplevelse til årsprøven, der hvor jeg kom ind. Og lang historie kort, min kemilærer, hun så på mig, og så sagde hun, Martin, det er ikke så godt det her. Nej, det kunne jeg godt se. Så sagde hun, hvad sød at gå op og tegne valgmolekyl på tavlen, fordi jeg har været op i et forsøg. Som jeg ikke helt lige kunne huske. Og det var så åbenbart ikke gået så godt. Så jeg gik op og tegnede vandmolekylet forkert. Jeg kan ikke huske, om jeg puttede for mange O eller H, eller hvad ved jeg i, men det var i hvert fald ikke rigtigt. Og der fik jeg et rungende 0-3. Og samme dag, mere eller mindre, så vidt jeg husker, der gik jeg over på den anden side af vejen og startede på en tankstation med at sælge benzin. Og noget af det første, jeg blev sat til faktisk, det var at begynde at vaske politibiler. Chef på tankstationen havde lige fået en aftale, der hed Buding Rundkørsel, hvis der er nogen, der kan huske eller ved, hvor det ligger. Der ligger en politistation nede på Fremtidsvej nummer 1. Og der skulle jeg altså tage chefens bil ned, jeg lige fået kørekort, og så skulle jeg hente patruljevognen. Jeg ved ikke, om jeg kan forestille jer, som 18-årig med et nyt kørekort, og så ligger jeg og kører patruljevognen frem og tilbage. Måske ikke den bedste disposition, man kunne lave. Der var ikke noget, jeg selv ville anbefale andre at gøre ved deres unge. Unge mennesker i hvert fald, fordi at det kan hurtigt løbe løbsk, når man kommer kørende, og man kan se, hvilken magt man har over andre mennesker. Folk kommer kørende på fortovet, springer af cyklen, ikke? Og så ser de sådan en bumset 18-årig sidde derinde og grine. Og jeg kan da huske i hvert fald, at det mundede ud i en konkurrence mellem mig og førstemanden på tankstationen, og hvem der kunne lave længst hjulspind ud af vaskehallen. Og den vandt jeg, så vidt jeg husker. Faktisk for dem, der ved, hvor Q8 Buden Rundkørsel ligger, så lykkedes det mig at lave hjulspind hele vejen ud af vaskehallen, helt ud i rundkørselen, næsten hele vejen rundt. Og det var der, tror jeg, at borgerne i Gladsaxe fandt ud af, at det var bedst politiet vaskede deres egen patruljevogne. Så det blev der sat en stopper for mig. Min chef var en stor mand, så jeg havde stadig mit job i hvert fald. Så der arbejdede jeg 3/4 år, indtil jeg startede på handelsskolen, hvor jeg var et år, og efter det så blev jeg kontorelev på Frederiksberg politistation, fordi på det tidspunkt havde jeg fundet ud af, at jeg gerne ville ind for politiet. Det synes jeg, det med at sidde i patruljevognen og gøre alle de ting, det var rigtig skægt. Mange knapper, jeg ikke har noget at trykke på, i hvert fald nu i de her patruljevogne, så det kunne man jo nok få lidt tid til at gå med. Så jeg ville egentlig bare være politibetjent, og var så der som kontorelev, fordi jeg var for ung. Man skulle være 22, og jeg tror, da jeg var færdig der, var jeg 21. Så efter det, så tænkte jeg, hvad skal jeg så? Så gik jeg i den kongelige livgarde. Jeg havde trukket frinummer og rigtig glad for det. Jeg havde givet kage til den halve politistation. Men så begyndte betjenten at sige, hvis du var politibetjent dengang, så var det godt at være i den kongelige livgarde. Til, ah, det er en løgn, mand. Nu har jeg lige trukket frinummer og det hele, men altså, så tænkte jeg, nå ja, skal det være, så lad det være. Så der var jeg inde et års tid og hygge mig med det. Og så kom jeg ud og startede på alle politiprøverne og bestod dem alle sammen. Vi var 1000, der startede. Vi var 100, der bestod. Og ud af dem skulle de bruge 35. Som I nok kan regne ud, så var jeg ikke blandt de 35. Og det skuffede mig rigtig meget. Jeg tog fat i dem og sagde, hvorfor blev det ikke mig? Fordi jeg klarede prøverne væsentligt bedre end gennemsnittet. Ah, du er 22. Der er mange år, du kan prøve igen. Der er nogen på 30, der ikke kan prøve til næste år. Det er jo synd for dem. Og det er der sikkert noget logik i, men som 22-årig, der har brugt 4 år på at blive politibetjent, så er det ikke nogen særlig stor trøst. Så jeg fik at vide, kom igen om et år, start forfra på alle prøver. Synsprøver, høreprøver, svømmeprøver, psykologitest og alt muligt andet. Og så tænkte jeg, det gider jeg simpelthen ikke. Så jeg gik ud og kørte taxa i København et år og halvandet, og havde det egentlig meget godt med det, indtil jeg opdagede, at jeg begyndte at læse op af Ekstrabladet, altså og den slags. Altså når man begynder at læse Ekstrabladet sådan mere metodisk, vil jeg sige, så er man begyndt at degenerere. Og det er ikke særlig rart, fordi når man tænker på, at nu har man brugt hele sit liv på at blive klogere, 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 og så har man åbenbart nået pike der, så kører der altså nedad. Sidde i en taxa og læse Ekstrabladet, så er det sgu ikke fordi, at studenterhuen kommer til at trykke voldsomt. Jeg tænkte, det er sgu ikke godt det her. Enten så stopper jeg det her, eller også så er en af de der mavesyge og ildelugtende taxichauffører, der sidder som 50-årig og tænker tilbage på livet, der passerede, hvor den ene dag og den ene kilometer tog den anden. Og det havde jeg absolut ikke lyst til. Så jeg er stoppet og startede på HF, sådan en voksen HF. Jeg var 23 på det tidspunkt, blandt de sådan ældste. Der var et par større på 28, men ellers var jeg sådan en 22-21 år. Og det var på Frederiksberg. Jeg kan huske stadigvæk, at da jeg dukkede op første dag, tænkte jeg, er du så færdig, mand?
De var pirset alle steder og det hele. Altså, det var meget, meget festligt det hele. Jeg tror sådan set, altså, de boede over i ungdomshuset, og så gik de i skole der. Det var sådan primært det. Og jeg følte mig meget, sådan, meget anderledes. Kom der i relativt almindeligt tøj. Det var meget, meget anderledes. Men det var hyggeligt, det var sjove mennesker, og vi havde det rigtig skægt. Og efter et år, så fandt jeg ud af, at det gik sgu meget godt med det der skole der. Så nu ville jeg gå op til kemi og bevise over for mig selv, at nu er der gået 4-5 år, og jeg er blevet meget klogere. Så jeg læste som sindssygt, gik op og fik 0-3 igen. Og så var det lidt der, hvor jeg godt kunne se det der akademiske i mit liv måske nok ikke blev til det store. Problemet var bare, at jeg havde ikke rigtig nogen idé om, hvad heldig jeg så skulle, fordi hele min familie er relativt højt uddannet og så videre, og jeg gad bare ikke gå i skole og følte mig meget ved siden af. Så jeg ynder at sige i dag, at jeg var simpelthen så dum, så jeg blev nødt til at blive selvstændig. Jeg blev bare nødt til at lave mit eget, fordi jeg kunne ikke finde plads nogen steder. Så mens jeg gik i skole, så købte jeg sådan nogle tyske PC-blade, der kostede 70-80 kroner stykket. Jeg købte den kun af én grund. Der var der også en 3,5 tom diskette på, som man kunne smide i sin computer, og så kunne man spille et spil. Og det vil sige, at det var sådan en shareware, det var sådan en form for markedsføring dengang, at softwarefirmaerne gav de der testbaner ud, så kunne man spille 2-3 baner, og så skulle man betale nogle penge, indbetale på en bankkonto, og så fik man en kode, man kunne taste ind, så kunne man spille resten af spillet. Og så var det, de slog mig, hvorfor fanden skal jeg købe tyske blade for det? Så jeg tog kontakt til distributøren og spurgte, må jeg ikke bare sælge de der uden de tyske blade? Jo, det måtte jeg i hvert fald. Det var bare gratis markedsføring for dem, så jeg gik i gang, satte mig ned i en kælder, nede på Nørrebro, hvor jeg boede, og så havde jeg min lille maskine, og så gik jeg i gang med at kopiere de der spil. Det er hvert spil tog en time, eller altså et minut, prøvede jeg at sige, at kopiere, og så havde jeg en laserprinter, hvor jeg satte nogle små labels på, og en ven lavede en lille forside til spillet, og så gik jeg ned hos boghandleren og købte nogle plastikmapper, og så havde man sådan lidt, man kunne hænge op nede i en butik. Og Metro, det selvstændige supermarked der, dem kontaktede jeg, og de bestilte 2.000. Så det blev en meget lang weekend, vil jeg sige. Jeg så lånt en vens maskine, så et minut på stykke, og så lå vi der. Så jo, det tog lang tid. Så leverede dem, og det der skete der, det var stort, fordi de kom op og hænge. Og jeg kan huske, efter en uge, jeg gik op ad trappen der i Metro ude i Glostrup. Er det ikke Glostrup eller Ballerup? Glostrup tror jeg det er. Anyway, kom op ad trappen, så jeg min spil hænge der. Jeg havde 12 forskellige. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer, at hvis man hele sit liv et eller andet sted ikke rigtig opnåede noget særligt, og følte egentlig, at alt, hvad man lavede, var til besvær, eller dumt, eller ikke særlig godt, og aldrig fået særlig gode karakterer i noget, ikke rigtig nogen retning i noget af det, man lavede, hver gang man havde en drøm, så blev den slukket, og så lige pludselig komme op og se det der store stativ med alle spillene, og så se folk gå rundt derop. Jeg stillede mig over hjørnet, og så man folk komme gående rundt og kigge på det der stativ, begynde at tage spillene, og så stod jeg kiggede der og sagde, nå ja, smid mig indkøbskurven eller lod være. Men det tog det seriøst. Det, jeg havde lavet, blev taget seriøst. Det havde et formål. Folk kiggede på det. Folk var glade for det. Folk købte eller lod være, men de tog det seriøst. Det var der, jeg vidste, at jeg skulle være iværksætter. Det var der, hvor jeg bare kunne mærke, at det var det, jeg gerne ville være. Og det var et gigantisk øjeblik for mig. Det næste store øjeblik var, da jeg gik hen og opdagede, at det kostede mig jo 10 kroner plus arbejdsløn at lave sådan et spil, og så opdagede jeg jo så, at de tog 79 kroner for det. Og så var det, jeg sad og tænkte, du er sgu lidt i den forkerte ende af fødekæden her, for at sige det mildt. Og det var så det, jeg besluttede mig for, at jeg ville lave min egen butik, ud fra den logiske betragtning, at sidde i en kælder og lave noget, der ligner 4 kroner. Det kostede mig, jeg tror, det kostede mig 6-7 kroner at lave, og jeg solgte den til Metro for 10 kroner, sådan var det. Så jeg tjente 4 kroner, og så kan man jo selv regne ud, at de tjente vel omkring 50'er. Og så tænkte jeg, sidde i en kælder og kopiere dem, eller sidde i en varm butik og drikke kaffe og få 12 gange så meget. Det synes jeg, det er min mangel på matematiske sådan, du ved, intellekt, gjorde i hvert fald ikke, at jeg godt kunne se, at det var noget federe. Jeg glemte så mange andre dele, det regnestykke vil jeg så sige, men rent umiddelbart lød det tiltrækkende. Så jeg gik op på HF. Og tænkte, jeg gider ikke lave det alene. Jeg må have en eller anden at starte op med. Jeg er altid meget social. Jeg gider ikke at lave ting alene. Jeg kan godt lide at lave det sammen med andre. Jeg vil godt, når det er sent på natten, når man sidder og piver, og synes, det er hårdt, så er det fedt at sidde og pive sammen med en anden. Og det er heller ikke sjovt at sidde og skåle i champagne alene. Så det var min beslutning. Så jeg kiggede rundt på alle de der rare mennesker deroppe, og fandt en, som sådan umiddelbart ikke virkede særlig pirset, og som var meget flink og rar. Og det var så en fyr, der hed Pan. Han var udlært gartner og var træt af skolen. Og han investerede i aktier. Og Pan, han var frisk. Han gad ikke gå i skole mere. Han havde ikke nogen penge, godt nok. Han havde lige tabt faktisk alle sine penge på aktier, fandt jeg så ud af. Men jeg tænkte, det må alligevel. Han må have forstand på økonomi, trods alt. Så Pan og jeg, vi startede op. Vi gik ud og prøvede at låne 30.000 i banken. Det fik vi nej til.
Så det endte med, at jeg fik lov til at låne 50.000 af mine forældre, hvad der var fantastisk. Og så havde jeg selv sparet 20.000 sammen, så jeg havde omkring 70.000 kroner at starte butik op for. Og det er jo ikke specielt meget, kan man sige. De 35.000 gik på indskuddet. Vi fandt en gammel fjernvarmebutik nede på Falconer Allé, og 35 ville han have indskud. Det var fint. Så havde vi 35 tilbage til varelager, kasseapparat, disk, hylder, lys, alarm, whatever. Alt, mere eller mindre. Så det første så var, at vi skulle have et kasseapparat, og det er selvfølgelig politisk ukorrekt at sige det her i det her selskab. Men det blev som en gammel diskettekopieringsmaskine med en piratkopi af Navision Financials, som vi stod og ejede af verden, for at det skal være løgn. Jeg kan så sige, at Spamfighter har sidenhen lagt over 300.000 i kassen. Det kan måske bløde lidt på, at... Men dengang var der ikke rigtig mange andre muligheder, selvfølgelig, fordi jeg ville køre det som database, fordi det, der var vigtigt for mig, det var, at jeg havde styr på mit varelag i forskellige ting. Så det var der, som vi cuttede nogle corners. Vi lavede selv hylder og så videre og fik hængt det op, og så startede vi butikken op. Og den første dag omsatte vi, tror jeg, for 500 kroner eller sådan noget. Jeg regnede ud, solgte vi for, jeg tror, der 1.500 kroner om dagen, så gik vi break-even med det hele. Så det var sådan lidt småt, kan man sige. Dagen efter solgte vi for en 50, og sådan gik de næste 3 måneder, altså med 100 kroner, 500 kroner, 700 kroner, 200 kroner. Og problemet var jo simpelthen, ikke, at når man er lille, så kan man jo ikke købe enormt meget ind, og kan man ikke købe enormt meget ind, får man ikke særlig gode priser, og har man ikke særlig gode priser, bliver man nødt til at sælge sine varer dyre eller have en meget lav avance. Det er sådan en catch 22 på en eller anden måde, hvad fanden gør man? Så Pan og jeg var virkelig på spanden. Altså det var sådan, at den måde, man kan sige, Falconer Allé dengang, det var simpelthen på den måde, at det var sådan lidt sådan en menneskelig form for Google. Ikke? Altså folk gik fra den ene ende af Falconer Allé hele vejen ned, og så gik de ind og spurgte, hvad det spil, de ville have, kostede. Og der var det billigst, der gik folk tilbage, og så købte der. Problemet var bare, at ofte kunne jeg købe spillene billigere hos min konkurrent, end jeg kunne hos grossisten. Altså det der med at sige, et af dem og to af dem, og tre af dem og et af dem og to af dem, det giver ikke meget mængde rabat, desværre. Så det var et kæmpe problem. Ofte gik jeg ned i supermarkedet, og så købte jeg spil der, og solgte den 100 kroner dyre, og det var billigere. Og det var ikke godt. Så Pan og jeg, vi var simpelthen ved at gå på røven. Vi anede ikke, hvad vi skulle gøre. Vi havde ikke nogen penge. Og til sidst var vi så desperate, så vi begyndte at tage vores brugte spil med hjemmefra og sætte prismærker på og sælge dem som brugt. Solgte dem som brugt. Og så skete der noget. Lige pludselig, de spil røg bare sådan her. Så det var sans. Det var sgu da ikke en dårlig idé. Det var der ikke nogen, der havde gjort før nogen steder i verden, hvad jeg havde set i hvert fald. Så vi satte et stort skilt i vinduet og sagde, hey, vi kører brugte spil. Begyndte folk at komme stille og roligt og begyndte at sælge deres spil. Og det, der var så fantastisk der, det var jo altså, at vi kunne købe. Spil kostede dengang ca. 400-500 kroner for et spil. Vi kunne så købe dem brugt for måske 100 kroner. Folk var bare glade for at komme af med dem. Og så kunne vi sælge for måske 300 kroner. Ikke? Så vi kunne stå med en avance. Altså hvis vi solgte software, for eksempel almindelig software, lå vi med en avance mellem 10-25%. Solgte vi altså brugte spil, der kunne vi jo lave måske 10 gange så meget. Så det var jo noget helt andet simpelthen. Så jeg sendte i desperation en pressemeddelelse ud, det vidste jeg ikke, det hed dengang, til alle landets aviser, og en nappede, det var Berlingske. De sendte en journalist ud med en fotograf, hvis foranledet af, jeg skrev, at vi var Danmarks største, vi var også Danmarks eneste. Han kom så ud og var lidt skuffet, da han så, at vi havde 12 spil. Udfordringen var lidt for ham dengang, ikke, at... Han kunne vælge flere løsninger. Den ene var jo bare at gå hjem igen. Det betød et problem. Hvad skulle han så skrive den dag? Den anden var at skrive, Pan og Martin er idioter. Det var der ikke meget sjovt ved. I og med, at der ikke var nogen, der rigtig vidste, hvem Pan og Martin var. Og den tredje var at skrue vidvinkel på kameraet og bare køre historien. Og det blev heldigvis det sidste. Så jeg har stadig billeder derhjemme, hvor det ligner, der er en halv sportshal af spil. Og Pan og Martin sidder og kigger der. Og så meget kreativ vinkel, og så gik det hele. Så nogle dage efter, der kom i avisen, så var der simpelthen kø ude på gaden med folk, der kom med sportstasker, der ville sælge, og folk, der ville købe. Så den dag der solgte vi altså for 5.000 kroner spil, hvad der var helt fantastisk. Udfordringen var bare, at vi købte for 10.000. Og det var ikke, fordi vi var dumme, fordi vi købte til rigtig lave priser. Problemet var bare, at der var flere, der ville sælge, end der var ville købe. Så rent regnskabsmæssigt tjente vi bunker af penge den dag. Rent likviditetsmæssigt. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har prøvet at betale husleje med brugte computerspil. Elregninger. Nej. Så da dagen efter skete der nogenlunde det samme, så havde vi regnskabsmæssigt tjent så mange penge, så aldrig, altså de 2 dage tjente vi jo mere, end vi har gjort de første 3-4 måneder til sammen. Problemet var bare, at vi havde ikke nogen penge i kassen. Vi var fuldstændig drænet, og der er ikke nogen, der ville låne os noget som helst. Så Pana fik den geniale idé, fordi det folk de gjorde, det var jo, at de gik ned og solgte alle deres brugte spil, og så gik de op ad gaden og købte nye spil. Jo. Det var 100 kroner billigere. Meget logisk.
Så gik vi ind og lavede en regel, der hed, at hvis man købte nye spil hos os, så fik man flere penge. Det vil sige, rettere sagt, det gjorde man, men teknisk set, så trak vi bare 20% fra os, dem der ville have kontanter ud. Og det gjorde altså, hvis folk kom og sagde, her, jeg har for 500 kroner spil, jamen fint, du kan få 500 kroner, du køber nyt spil hos os, eller du går 400 kroner i kontanter, noget af den stil. Og så var det lige den 100 kroner seddel, der gjorde ham, så kunne de lige skal købe spillet hos os. Og det vendte så vores regnskaber, for deraf begyndte at køre bedre. Det kulminerede så, da vi lavede Danmarks første mesterskab i computerspillet Doom. Vi fik en tosset idé om at lave et Danmarks mesterskab, og det kom så af, at jeg sad og hørte radio, og det er det, man også som iværksætter virkelig skal være om sig og prøve at lytte, hvad der foregår. At der var en psykolog, der kom og fortalte om det spillet Doom, og han sagde, at det var så skrækkeligt. Blandt andet grillede man spædbørn med flammekastere. Og den scene huskede jeg ikke særlig godt, indtil det gik op for mig, at psykologen forvekslede det med en scene, hvor man står og griller en robot med en flammekaster. Ikke bare en vis, den robot, det var altså konkurrentens, han hed Commander Keen. Så samme dag sendte jeg pressemeddelelsen om, at vi holdt Danmarksmesterskab i Doom for ungdommen, og det skabte et vildt påstyr, ikke? Fordi den psykolog havde hisset en kæmpe stemning op om, at de unge simpelthen var ved at gå fuldstændig fra hinanden, når de spillede det spil. Og så kom der kunne hjælpe mig samme dag, nogen der ville lave Danmarksmesterskab for unge mennesker i netop det spil. Så for at gøre en lang historie kort, jeg har aldrig nogensinde fået så meget omtale før eller efter. Til selve eventen, der endte med at komme 220 unge og stille op, helt fra Bornholm og Lolland og alle steder. Og så kom der 600-700 familiemedlemmer for at se de unge der spille. Så vi fyldte en af de større sal over i Falconer-center, og det blev dækket live af TV2-sporten, der startede op en uge før med interview folk, der skulle til det her. Og det blev sendt altså om søndagen dagen efter, hvordan man så, de lavede fingergymnastik og alt muligt andet. Og P3 spillede eller kørte live derfra næsten hele dagen, og så havde vi Politikken et dobbeltopslag, Berlingske dobbeltopslag, Jyllands, det hele simpelthen det kogte over. Så for at gøre en lang historie kort, så begyndte der virkelig at ske noget i forretningen. Og der kom så mange mennesker, så jeg overvejede, hvad fanden jeg skulle gøre, for jeg kunne simpelthen ikke få plads til flere derinde. Altså det væltede bare ind de næste måneder. Overvejede at købe en butik mere, men det turde vi ikke, for vi havde ikke rigtig pengene til det. Og så fandt vi på, at måske kunne vi bruge internettet til noget. Så vi startede med at lave BBS først. Det er der sikkert ikke mange, der kan huske, var Bulletin Board System, som er sådan en forløberen til internettet, hvor man sådan kunne sætte nogle server op, så kunne folk ringe op til serveren og hente ting og dele ting. Så lavede vi sådan et, fordi det rigtig mange af vores kunder ville, når de købte spil, det var nogle cheat codes, altså snydekode, eller dengang, hvis I kan huske dengang, når man spillede for mange år siden, ikke, hvor man skulle ind, og så skulle man boote sin maskine op på en bestemt måde, fjerne alle driver og simpelthen, ellers så kunne computeren slet ikke klare det. Altså alle de ting der skulle man hygge sig med, ikke? Så det var alt det, vi lagde online, og det gik faktisk ganske udmærket. Og det blev så til, at vi begyndte at proppe internet på stille og roligt, så vi endte med at blive Danmarks første kommercielle internetudbyder dengang, som hed Cybernet. Cybernet endte med at blive TUB, fordi folk blev ved med at ringe og sige, jeg kan ikke finde adressen til DSB. Hvad er den? Den levende Google, ikke? Det er dyrt. Sidder personale og sidder og leger søgemaskine. Jeg ved ikke, om I kan forestille jer en telefonbaseret søgemaskine. Allerede dengang var det problematisk. Da vi startede UB, var der 100 danske websites. 100. Det var i 95, juni 95. Et halvt år senere var der 1000, og så begyndte det bare at køre opad. Så UB, folk kunne ikke finde rundt. Vi lavede UB, fordi vi var trætte af. Helt ærligt. Ikke fordi vi anede, hvad vi lavede. Vi lavede bare en søgemaskine, fordi vi var trætte af at tage telefonen. Hvorfor hedder det UB? Jeg husker en tekniker kom og sige, hvad skal vi kalde det? Vi skal have et domænenavn. Dengang vidste jeg ikke engang, hvad domænenavn var. Så jeg okay, hvad skal vi sige? Skal vi ikke kalde det UB? Så jeg er pisselig glad. Kald det, hvad du vil. Altså, ja, det er et supportredskab, mand. Du kan kalde det Åge, altså whatever. Og han har selvfølgelig tænkt Yahoo, Yubi. Det havde jeg ikke engang tænkt over dengang, fordi Yahoo var et halvt år gammel. Så jeg kan forestille, at de har lige introduceret bannerreklame, og ikke engang gået på børsen endnu, og jeg ikke tjent en krone. Så dem, der er så flinke at fortælle mig, at jeg bare plagierede Yahoos succes, vil jeg sige tusind tak for at tro, at jeg er så visionær. På det tidspunkt var Yahoo tog college dropouts, der havde lavet et website, så hvis der var nogen, så dem, der siger, at jeg kunne gå ind og sige, at de gik hen og blev så store, det er faktisk, jeg ved godt, de ikke mener det på den måde, men det tager jeg som en stor ære. Nej, det var et supportredskab, og vi så der absolut ikke som nogen som helst forretningsidé i det. Introducerede vi bannerreklamer et halvt år efter i 96, tror jeg, begyndte at sælge nogle af dem. Jeg husker den første reklame, det var for M&M's, de der små chokoladehaløjer, og mediebrugere, der købte dem ind, og blev en rimelig god succes. Og sådan tog det ene stille og roligt det andet. Og det blev til, vi solgte det til Lagas Europe. Vi skal ikke gå i alle de detaljer. Vi fik en fandens masse penge i aktier, som selvfølgelig faldt dagen efter i 2000, med et brag, før vi kunne sælge dem. Og sad tilbage med nogen penge. Ikke så mange, som vi kunne ønske os, men heller ikke, som vi ikke kunne spise os med det tre gange om dagen, i hvert fald i et par år.
lavet et firma, der hedder Spamfighter, som jeg stadig er en del af, som har, jeg tror, 30-40 medarbejdere, en omsætning på 50-60 millioner, som sælger software, spamfiltrering rundt omkring i verden. Et hårdt marked i øjeblikket, fordi folk er vendet sig til, at ej, software koster ikke 199 kroner. Det er noget, man giver 2 kroner for once and for all i en appshop eller appstore, så det er meget, meget brutalt marked, men de kan stadig holde skindet på næsen. Og i dag, der bruger jeg al min tid på Amino og et par andre selskaber, der er sådan associeret med Amino. Men det kan vi tage bagefter, hvis der er nogen, der er interesseret i det. Men det var sådan min historie kogt ret kraftigt ned, vil jeg sige. Og hvis det igen bagefter, hvis der er nogen, der siger, hvordan gjorde I det, eller har du forslag til det, så kan vi tage det der. Se, det jeg har fundet ud af hele den rejse her, fordi jeg har tænkt meget over, hvad er det, jeg har gjort, der er godt og der er skidt. Og noget af det vigtigste, jeg har gjort, det er egentlig, at jeg hele vejen igennem er blevet bedre og bedre til at fokusere meget på mig selv. Jeg er den vigtigste person i mit liv, og det håber jeg også, I selv har det på samme måde over for jer selv. Det betyder ikke, at vi ikke skal være næstekærlige og være glade for vores familie og alt den anden slags. Men det er pisse vigtigt, at vi har styr på os selv. Hvis vi ikke selv er glade mennesker, hvis vi ikke selv giver plads til os selv og gøre nogle ting for os selv, jamen, så kan vi ikke være noget for andre mennesker. Det er jo komplet umuligt at tænke på sine børn eller sin kone eller mand eller andre mennesker, hvis man har problemer i sit eget liv. Så det er vigtigt, at man får styr på sig selv først. Og når man styr på sig selv, så er det jo lige pludselig, at det kan give en masse overskud til at være en masse for mange andre. Og noget af det vigtige, og det kommer nok ikke som nogen overraskelse, det er jo det der med at beskæftige sig med ting, man er glad for at lave. Altså det at bruge mange timer i døgnet på at rode med ting, som gør en glad. Og det betyder ikke, at der ikke er dårlige ting. Der er jo dårlige ting i hver, altså ved at drive forretning eller være ansat. Der er altid dårlige ting på den ene eller den anden måde. Men de fleste ting skal være det. Når man vågner om morgenen, skal man glæde sig til generelt, hvad man skal i løbet af dagen. Og hvis man ikke gør det, så er der noget galt. Det var også derfor, blandt andet, jeg havde job 3 år i UB, efter vi solgte. På et tidspunkt opdagede jeg bare, at jeg var ikke for glad. Jeg tænkte, hvorfor er jeg egentlig ikke det? Jeg tjente flere penge, end jeg nogensinde havde tjent før. Jeg havde mange penge i banken. Jeg havde en dejlig kone. Alting fungerede for mig. Men der opdagede jeg, at jeg var iværksætter. Det havde jeg jo ikke tænkt over på den måde, at jeg skulle være. Og det opdagede, at det var vigtigt for mig. Da jeg så sagde op og startede næste firma, Spamfighter, da jeg stoppede efter noget tid, efter 4-5 år. Hvorfor? Det gik stinkende godt. Det år, jeg stoppede, der omsatte vi, tror jeg, 62 millioner og lavede 8 millioner kroner på bunden. Efter skat oven i købet, og jeg havde en formidabel løn, og firmaet ekspanderede, og vi havde lavet vi var oppe på 3 kontorer i USA, og et i Thailand, og et i Tyskland, og et stort i Danmark, og det hele så lyst ud. Kede mig. Hver gang jeg skulle ind og rette en dims på hjemmesiden, skulle den oversættes til 22 sprog. Så kæft, mand, det tog bare at lave en tekstrejelse, cirka 2-4 uger. Bare en tekstrejelse. Kom altid tilbage. Ah, det kan da ikke stå på finsk, og det kan da ikke stå på japansk, og det kan da ikke stå det ene eller det andet, mand. Åh, kæft, mand, ikke? Jeg blev sindssyg af alle de der ting, ikke? Altså, jeg følte bare, at jeg nærmest var sådan låst ned, og jeg kan simpelthen ikke det der. Så jeg blev nødt til at stoppe. Begyndte at arbejde mere professionelt med Amino og tænkte, det er sgu sjovt. Det er min passion er. Og det er derfor, jeg er. Der er jeg faktisk i dag, ikke? Tog til USA med Amino, det vil sige, Amino blev i Danmark, jeg arbejdede med Amino i USA. Jeg ved ikke, hvor mange aftener jeg sidder på terrassen i Florida, og sidder med min laptop og sidder og kommunikerer med vores filippinske udviklere om en dansk portal. Jeg synes, det er flippet. Jeg synes, det er en fed verden, vi lever i øjeblikket. Og det er det, der passionsdriver mig, at jeg ikke er bundet til tid og sted. Jeg kan arbejde, hvor det skal være. Jeg kan tage, hvis min kone, som er politibetjent, sjovt nok, hvis hun kan få orlov, jamen, så kan jeg gå hen, hvor jeg vil. Det er klart, jeg har 2 børn. Det bliver jeg nødt til at tage hensyn til i dag. Da jeg tog til USA, så havde jeg 2 små børn. Nu har jeg 2 børn på 6 og 9. Og det er jo sådan lidt mere svært at bare rykke dem op. Men at tage ud og rejse en måned eller 2, det kan vi sagtens. Og jeg kan sidde og arbejde der, lige så vel som jeg kan alle mulige andre steder. Jeg har en god administrerende direktør i Amino, som hedder Nikolaj, som passer de 6 ansatte og sørger for, at der er ro og orden, og der bliver hejst et flag, når de er fødselsdag, og rejst en finger, hvis de gentagende gange kommer for sent. Går vi ikke så meget op i, vil jeg så sige, hvis man bare gør sig, men jeg tror, I forstår pointen. Så han tager sig personalansvaret, og jeg tager mig de ting, jeg er glad for. Personalansvar, det gider jeg simpelthen ikke. Det kan jeg lige skrive til med det samme. Jeg hader personalansvar. Det er en af de ting, jeg ikke, og jeg hader regelmæssighed osv. Og der har jeg fundet ud af, at ved at tilrettelægge min egen dag, det gør mig passioneret og glad. Og det er noget, der er vigtigt. Prøv at måle ind i sig selv og sige, hvad er en god dag? Hvad er det egentlig? Onsdag, du er en fed dag. Hvorfor? Hvad var det, der gjorde den så god, når tirsdag var så dårlig? Var der nogle ting, der skete tirsdag, der gjorde dem ked af dig og irriteret? Var der nogle ting, jeg lavede? Var der nogle mennesker, jeg mødte? Var der nogle opgaver, jeg havde? Men om onsdagen var jeg jo godt tilfreds. Og det er en større proces i sig selv, fordi der er ikke nogen facitliste på det her. Det er, der er ikke et andet, hvor man kan stå og sige, at det her det er godt for alle. Det er jo det samme som at sige, jeg går i størrelse 45 i sko. Det skulle I tage at prøve på. Jeg løb rigtig langt.
Det gør jeg så ikke, men det er lige så fjollet. Så den lykke og den motivation, der er inde i jer, er jo fuldstændig forskellig fra den, der er bare sidemands osv. Så det er det, der er vigtigt. Og man kan jo bare tage udgangspunkt i folkeskolen eller tilbage i uddannelsen, man har været i. Det sjove er jo, de fag, man godt kunne lide, det var også dem, man fik gode karakterer i. Altså, tingene hænger jo sammen. Det, man er glad for at lave, bliver man også god til, for man bruger mange timer på det. Og det, man bruger mange timer på, jamen, det excellerer man i. Når man excellerer i noget og bliver god til det, så får man masser af anerkendelse og ros og mulighed for at sælge sit produkt eller sin ydelse til en højere pris, end hvis man gjorde noget, man ikke var glad for. Så når jeg snakker med unge mennesker, det gør jeg jo ofte, der siger, hvad er der fremtid i? Det er da interessant nok at tænke snart, hvad der er fremtid i. Men tag nu for helvede start med at tage udgangspunkt i dig selv og din egen personer, fordi og så prøv at få det til at gå op i noget, der er fremtidigt. Det er også vigtigt. Det er jo ikke kun, at nu skal du kun være passionsdrevet. Dengang jeg startede CD-ROM-butikken, nu lød det sådan lidt hosa-hosa. Men en af de ting, der glemte jeg sådan kort at fortælle, der drev mig til at starte butikken, det var, at på det tidspunkt var vi oppe i, at et nyt computerspil fyldte 20 3,5 tom disketter. Det var sådan en stavl. Og man kan være stensikker på, at diskette nummer 19, der var en bad sektor i, ikke? Så man stod med den der forpulede. Man havde siddet og brugt en time på at sidde og indlåde alt det der skrammel, og så havde man en fejl i den diskette, ikke? Så jeg tænkte, der må komme noget, der er bedre. Det holder ikke simpelthen. Og det kom der jo også. Der kom CD-ROM, og den begyndte at komme og rumle lidt om i bagmarkedet. Det, der var interessant på det tidspunkt, det var den forretningsmulighed. CD-ROM kunne man ikke kopiere. Så sad jeg med det gamle og tænkte, hvis jeg starter en butik på et tidspunkt, hvor alle piratkopierer hele lortet, kommer den der CD-ROM eller noget andet, som gør, at folk ikke kan piratkopiere det? Og vil de mennesker, der piratkopierede før, vil de købe spillet? Og der sagde jeg, det gamle tænkte, ja, jeg tror folk, der er glade for at spille, vil købe spillet, hvis de ikke har anden mulighed. Punkt 1. Punkt 2. Jeg tror, der kommer noget nyt inden for det næste meget korte stykke tid, der kunne være CD-ROM'en. Og det gamble gik op, kan man sige. Så jeg tænkte, hvis jeg er på det rigtige tidspunkt, det rigtige sted, når det her medie CD-ROM'en kommer, så vil alle de her mennesker, der piratkopierer, nødt til at købe min vare. Og det virkede, det viste sig også at være rigtigt. Og inden for et år, ikke, jamen, så solgte vi solgte software nogle dage for næsten 40.000 kroner. Det kan man sige, at det er meget. Dengang var det rimelig meget, når man tænker på, hvor langt det meste var brugte CD-ROM'er. Vi havde dage, hvor vi lavede 20-30.000 i dækningsbidrag. Og det sjove var, at konkurrenterne længere op ad gaden, ikke? De grinede af os, fordi vi havde alle de der liggende, og så kom de ned i butikken, og alle de der brugte spil, ikke? De kunne slet ikke se fidusen i, de grinede bare. Da der var gået halvandet år, så var de tre konkurrenter, der lå op ad gaden, de var gået konkurs alle sammen. Det blev ikke engang at genere dem. De gik bare konkurs. Hvorfor? Fordi vi havde de brugte. Fordi, jeg kan huske stadigvæk, nogle gange så kom der nogen ind i butikken, jeg købte det her Mac-spil op i en af de andre forretninger, jeg har ikke nogen Mac, jeg kom til at tage det forkert, de vil ikke bytte det. Så der er ikke noget problem. Læg det her, tag et PC'en, modellen ligger derovre. Lå mig bare den ting, at du kører din spil hos mig for fremtiden af. Folk kommer også ned og siger, men du ved, jeg ved ikke, om vi skal købe det eller det spil. Så køb, tag et af dem. Gå hjem og spiller det. Kom igen i morgen, så får du det andet i stedet for, hvis du ikke kan lide det. Men jeg kan bare sidde og spille det hele andet. Jeg er da ligeglad. Det kan du da bare gøre. Kom der tilbage med det. So what? Bare pas på det. Det var de første, der kom tilbage med dem, men det var fedt, ikke? Så er der nogen, der siger, så tager dem begge to. Og det gjorde bare, at det at være afslappet og flink over for sine kunder, det var så sjældent, der var nogen, der egentlig udnyttede det. Og så skal man bare huske de få gange, hvor man blev udnyttet, og sige, pyt, so fucking what? At 3-4%, der udnytter det, so what? Det betyder ikke en skid. Hvis de 95% synes, det er super fed service og fantastisk, så betyder det ikke særlig meget, at der er 3-4%, der er åndssvage. Så havde jeg en oplevelse på et tidligt tidspunkt, der gav mig en meget stor skræk i livet, men også en masse motivation. Jeg arbejdede på den der politistation, og der var en dame, vi kan kalde hende Bente. Det hed hun ikke, men bare hun er i live i dag, så det ville være synd, hvis der skete noget der. Men anyway, Bente kom så på arbejde en dag, og hun er sådan meget, forestiller sådan en kontorassistent, meget grå, meget sød, meget den type, som man ikke rigtig lagde mærke til. Passer bare sit arbejde. Var meget lidt passionsdrevet, meget rolig, og rådet og så ville bare gik tidligt hjem og så videre. Hun kom i dag, kom hun og sagde, det var den vildeste dag i går, ikke? Og det var sådan, hold da kæft, mand, ikke? Altså, hvad fanden gik det ud på? Jo, siger hun så, jeg gik hjem, og så åbnede jeg døren til mit hus, og gik ind, ikke? Så gik jeg ind i køleskabet, tog en øl og drak den, sagde hun så. Jeg var 20 på det tidspunkt, eller noget, jeg stiger, og sagde, du ved, flåede tøjet af og løb nøgen rundt om huset, eller hvad. Nej, det var så pigget, og det var så rebelsk simpelthen. Hun følte sig, det var ikke weekend, det var ikke festdag eller noget. Hun gik simpelthen ind på en helt almindelig dag, gik ind og tog en øl og drak den. Det var simpelthen det, der pigget hendes år simpelthen. Jeg tror, hun havde en puls, da hun drak den øl, sådan cirka som jeg samme år sprang et bungee jump. Altså jeg tror, pulsen var nogenlunde været den samme. Oplevelsen har i hvert fald været den samme, det er der ingen tvivl om, ikke? Og lige dengang tænkte jeg, sikken tosse. Men der gik ikke mange år, før jeg begyndte at sidde og tænke på det. Tænk engang at kunne leve sådan et liv.
Og så tænk engang at have et liv, hvor man piker ved at sidde og drikke en øl. Ikke for at tale ned, altså hvis der er nogen, der har det godt med det, så skal jeg være den sidste til at fordømme andre folks lykke. Men jeg sad bare, jeg blev simpelthen så bange for voksenlivet dengang, og tænkte, det må bare aldrig ske med mig. Jeg vil ikke gøre det samme som alle andre. Når de voksne går den her vej, så bliver jeg nødt til at vende om og gå den anden vej, for jeg orker, altså det kan ikke være mit liv fremover. Og det er en enorm drivkraft for mig stadig den dag i dag. Jeg så godt tænkt på Bente der, som i mine øjne spildte sit liv i mine øjne. Hun kan have et fint liv, det er slet ikke det. Men det var i hvert fald ikke det liv, jeg havde lyst til. Så gør jeg meget ud af at omgive mig med gode mennesker, der er glade. Og det er sindssygt vigtigt. Der var en klog mand her for ikke så lang tid siden, og det har jeg tænkt en del over siden, der skrev, at du er produktet af de 6 nærmeste mennesker i din omgangskreds. Og det er jo egentlig, når man tænker over det, de mennesker, man går sammen med, er jo dem, man måler sig op imod. Det er dem, der påvirker en. Hvis de 6 mennesker er folk, som er ambitionsløse, som er energidræbere, som er pessimister, og så videre, jamen, så har man jo ikke en chance. Altså, hvis man tager i sportsfæren, tænk, hvor Snijaki skulle gå sammen med 5-6 tennisspillere, som alle sammen spillede på et lavt niveau og gik rundt og tude hver dag, ikke? Så var hun sgu nok ikke kommet så langt. Og det er ikke, fordi vi skal rende meget ud i sportsfæren, den siger mig ikke det store. Men det er sindssygt vigtigt, at vi kigger omkring os og ser, de mennesker, vi har omkring os, er det de mennesker, vi skal have omkring os? Altså, jeg tror alle sammen, vi kender det, at vi har mødt nogle gode mennesker på et tidspunkt, og så man vokset lidt fra hinanden, men man ser stadig til parmiddag og andre ting og sager. Og man egentlig bagefter sidder og tænker, hvorfor fanden er det, jeg gjorde det? Hvordan får jeg afsluttet det her på en fornuftig måde? Man får ikke rigtig gjort det. Og hvis man selv har et smittende humør og en masse power, så drager den slags mennesker, der altid, du ved, er uheldige. Kender ikke alle de der? Der er folk, der er altid uheldige. Ikke? Altså min gamle Pan for eksempel, ikke? Uden at sige, han stillede altid ud af sin cola der, så vendte rundt, ikke? Og så, pis, mand, ikke? Altså, jamen alting gik altid galt for ham dengang. Altså, du ved, det var alt fra militærpolitiet, der kom og hentede ham i dag, fordi han havde lige overset den der indkaldelse til sessionen, du ved. Og det var hele tiden et eller andet, men det var aldrig hans skyld. Det var altid altså, udefra kommende. Det var de samme menneskers biler, der blev slæbt væk af Falk, ikke? Eller fordi, jamen jeg så slet ikke, det skete. Det er en fucking port, mand, ikke? Altså, kig nu for helvede, mand, ikke? Altså, den gamle McKinney Møller rettidig omhu. Jeg tror ikke, man skal gå så meget derover, men man, bare det der med at tænke lidt fremad, ikke? Og jeg tror sgu meget, at mange af de mennesker et eller andet sted, de søger ulykken. Det er inde i deres eget hoved, at de føler sig trygge ved, at deres liv går i lort. Hver gang, at det begynder at gå dem lidt godt, så spolerer de det for sig selv ubevidst. Det tror jeg. Det er også mange andre, der mener. Og de kan ikke reddes. Jeg vil dybfølt sige, lad dem sejle i deres egen sø, for de bliver aldrig nogensinde lykkelige. De bliver aldrig nogensinde folk, der vil bakke jer op eller gøre noget som helst andet. Og jeg har aldrig været gladere, end siden jeg skubbet en del af den slags mennesker ud i mit liv, og det er da rigtig hårdt at sende en mail til folk og sige, du er ikke en del af min venskabskreds eller noget mere. Det er da ikke særlig morsomt. Men at have sådan nogle energidræner, som faktisk, altså det er jo en form for vampyr, der suger livsglæden ud af nerverne på os, ikke? Og det dur bare, ikke? Omgiv sig med glade, optimistiske mennesker, der hjælper med at stille mål, eller overliggeren, rigtig højt, så er det godt, at vi ikke når det op. Men vi vil prøve at komme derop. Noget af det bedste, der er sket for mig, er at komme i en VL-gruppe på et tidspunkt. Ikke? Jeg har stadig det, når jeg møder dem i dag. For dem, der ikke ved, en VL-gruppe er, så er det sådan nogle administrerende direktører, primært og departementchef og mange mærkelige mennesker. Men alle sammen har gjort det godt, og hvad jeg laver der, det har jeg stadig ikke fundet ud af. Og det mener jeg dybfølt. Hver eneste gang, jeg er i selskab med de her mennesker, og det er jo administrerende direktør i toppen af dansk erhvervsliv, jeg sidder bare og tænker, bare de ikke opdager det mig. Jamen, jeg kan ikke komme udenom det, og nu ved jeg efterhånden, at de godt ved, hvem jeg er, og de accepterer mig af en eller anden besynderlig årsag alligevel. Jeg har måske også nogle skæve indspark. Jeg er vel en eller anden form for Jar Jar Binks, eller anden, der kommer ind måske og lige kan måske lige få slipset til at hænge lidt skævt, og så kan vi grine lidt af det. Men det fede er, at de mennesker er så sindssygt dygtige, og så målrettede, og gode mennesker. Altså, hele banden igennem, det er sindssygt interessant at være sammen med dem og høre, hvad der er for nogle ting, de gør, hvad der er for nogle mål, de stiller sig, hvordan de tænker. Så de er super optimistiske. Det var sjovt, at være medlem af en roundtable-klub, og det eneste, de gik ud på, det var at diskutere, hvis bil, der var størst, og det var meget trættende. Deroppe, når du, i det lag der, det er slet ikke en option. De kører lækre biler, selvfølgelig gør det det. Jeg kører Fiat 500, det kan man så debattere om, den er så lækker. Men jeg er stadig plaget af at være flyttet hjem til Danmark og de høje afgifter. Jeg skal lige klimatisere et år eller to, før jeg kan holde ud og købe noget, der er større end den. Men de kører alle sammen i Porsche og alt muligt andet, men de snakker ikke om den. De kører dem bare. De kører i fedt tøj, men de snakker ikke om det. Har de bare. De er helt så meget succes, men de behøver ikke at snakke om det. De sidder sådan i halvanden time og snakker om alle de udfordringer, de har.
Og det er meget sjovt altså at se, hvor meget det smitter egentlig, og hvor meget lige pludselig man kommer hjem og tænker, åh, så kan jeg sgu også lide det lidt mere. Så tænk meget over, hvem der giver energien, og hvem der hjælper til at sætte barnet lidt højere. Og så er der sådan noget med omkring karma. Jeg er ikke religiøs, det skal jeg med det samme sige, det er jeg ikke. Men karma er stadig et vigtigt begreb for mig, i den forstand, at de sidste 5-6 år har jeg gået enormt meget op i egentlig at sidde og tænke over, at egentlig fortælle sandheden hele tiden. Jeg gør det ikke hele tiden, for jeg er stadig skadet. Vi har jo alle sammen hvide løgne og ting og sager. Men jeg tænker rigtig, rigtig meget over, hvis jeg kommer til at stikke en hvid løgn, så bliver jeg så irriteret på mig selv. Men tænk, problemet er jo, hvis børnene for eksempel spørger, er der mere slik? Så er det lettest at sige, nej, det er der ikke, selvom slikskabet er fyldt. Det er lettere. Så kan man ikke tage konflikten. Nej, der er ikke mere, så kan vi jo droppe det. Men så skal jeg jo gå og tænke over, og huske på, at jeg har sagt, der ikke var mere slik, selvom jeg ved, der er slik. Eller den person, der ansøger med job og siger, jamen desværre, vi har ikke flere brug for flere folk i det område, selvom vi har, men det vedkommende bare ikke kvalificeret. Eller hvad vi nu går og siger, for enten at skåne andre mennesker, for at de skulle blive kede eller andet. Problemet er, at hver gang vi kommer med en eller anden hvid løgn, så skal vi gå og holde styr på den op i vores hoved. Til sidst vores hoved fyldt altså af roderi. Jeg tror sgu, det er lettere, og det kan godt være, at lige i nuet, at det er lidt hårdt, og det er måske også hårdt for den person, der får afslaget for eksempel. Men jeg tror, vi gør selv og den anden person en meget stor glæde. For eksempel, jeg får ansøgninger fra folk, ikke? Der er fyldt med stavefejl i ansøgningen. Jeg skriver også bare til dem, jeg anerkender fuldt ud, at du måske ikke er god til at skrive, eller ordblind eller andet, men du kunne godt have gjort det den umage for en anden til at læse det igennem. Og det viser bare, at du ikke har den umage, der skal til. At du har ikke dine osser, der skal til. Man sender kraftet mig ikke en ansøgning, for eksempel fyldt med stavefejl, hvis du gerne vil have et job. Så enkelt er det bare. Og sådan er det jo mange aspekter af livet, ikke? Og den person bliver måske ked af det lige nu, men går måske hjem og får styr på de ting til næste gang, og får måske jobbet i andet hug, for eksempel, ikke? Og derfor tror jeg, det er vigtigt, ikke? At vi siger til børnene, ja, der er masser af slik, men du får ikke mere. Og så må man tage balladen, fordi ungerne bliver stik åndssvagt, står og glor det op, men det gør de jo kun et par gange, indtil de fatter, når man siger, ja, der er mere, men du får ikke mere. Så enkelt er det. Hvorfor? Fordi jeg siger det. Eller fordi et eller andet, så kan man jo sige, fordi det er dårligt for dig. Whatever, hvad man nu siger. Men sådan er det. Man er voksen, så bestemmer man. Og sådan er det, og så kan de lige så godt finde ud af med det samme. Og det er også det samme, altså i de små gerninger, man har, ikke? Hvor mange af jer er hund? Hvor mange tør op efter den? Også om natten, når ingen ser på det? Ikke altid, vel? Og det er det, jeg mener, at nogle gange altså prøve at gå ind i sig selv, og så prøve at fikse den hele vejen rundt. Og prøve at se, prøve at gøre de rigtige ting, så godt som man kan hele tiden. For jeg tror simpelthen bare, at det gør, at man slapper mere af, og så får man mere energi til at gøre andre gode ting. Og det gør også, at man har sin sti ren. Og jeg har begået så mange fejl i mit liv, og nogle af dem så frygteligt, så jeg ikke vil fortælle dem offentligt. Men det lærer jeg af. Jeg kan ikke ændre fortiden. Det er der ikke noget at gøre ved. Jeg har løjet, jeg har bedraget, jeg har gjort ting og sager, som jeg er sindssygt ked af i dag. Jeg kan ikke ændre fortiden, men jeg kan ændre fremtiden. Og det er i hvert fald noget af det, jeg gør. Og det, jeg så blandt andet også har oplevet, det er, at igennem, der er gammel form af nogle dårlige tanker. Det kan være, at man sidder og kigger på en anden person og siger, hold kæft, man, prøv lige at se ham, hvor fed han er, for eksempel. Ikke? Eller, øj, man, nogle grimme briller, eller et eller andet. Eller, du, sådan nogle ting, ikke? Det er ikke alle, der har sådan nogle dumme tanker. Jeg har en gang imellem, det er ingen sindssyg årsag. Og den måde, jeg simpelthen har fundet, fordi jeg vil ikke have dårlige tanker i mit hoved. Jeg gider ikke have dårlige tanker. Og derfor, hver gang jeg har nogle dårlige tanker, hvor jeg kan stå og sige, bærer de her tanker afsted hen? Er det noget, der bringer mig videre? Er det noget, der udvikler mig på en eller anden måde? Er det noget, den, altså, så kan jeg gå ind og sige det til personen, hvis det er så stort et problem, at jeg mener, at personen kan hjælpe mig. Altså, de konflikter gider jeg heller ikke at tage. Så der er ingen point. Og det, jeg simpelthen har gjort, det er et trick, som jeg indirekte har lært af min kone, som jo er politibetjent. Når de for eksempel er ude, og der ligger en fullerik, så er det ikke rigtigt til at vide, om vedkommende spiller meget fuld eller er meget fuld. Og en sikker måde at finde ud af det på, det er at tage sine to fingre her, og så tage fat i indersiden af her, og så nive til. Det er ikke fysisk muligt at ligge og lade sig om, man er fuld, hvis man bliver nede der. Så skriger man op, og så får man håndjern på, eller får et los i røven, og får at vide, at man skal passere gaden. Hvis det her ikke virker, så ringer man efter en ambulance med det samme, fordi så skal den person eddersprøjte noget ud og have en udpumpning, eller det der er værre. Så det jeg gør ved mig selv, når jeg har de dårlige tanker, så gør jeg lige præcis det, og så vrider jeg bare til enten det, eller så inderlovet. Det er alt efter lige, hvad jeg føler er bedst på det tidspunkt. Og det er sådan, jeg ved allerede,
Jeg ved allerede, at 10 sekunder før, der ved jeg allerede, at det her det bliver rigtig grimt. Ikke? Så begynder sådan, at nærmest tårerne at stå i mine øjne allerede der. Og det er faktisk gjort, at jeg lavede sådan en halvbetinget refleks, og begynder at komme dårlige tanker ind i mit hoved, så lige før jeg får vand i øjnene. Og så lader jeg være, så stopper jeg den der. Så det er ligesom Pavlovs hunde, hvis der er nogen, der kan huske ham, russeren der. Anyway, med klokken og hunden og det savlede osv. Anyway, det er lidt samme effekt, tror jeg. Og så er der en anden ting, jeg læste en meget interessant undersøgelse fra... jeg kan sgu ikke huske, hvor det var. Det var også ligegyldigt. Amerikansk undersøgelse selvfølgelig. Jeg tror, det var Harvard eller et af de der store Yale, eller hvad det var, universiteter der, hvor man kiggede lidt på de her studerende, der var kommet ud. Og sådan nogle år efter, de var stoppet, så alle sammen havde de succes. Altså, der er nogle af dem der, hvor de mere eller mindre alle sammen går ud og tjener en masse penge, enten som med noget jure eller iværksætter eller et eller andet den stil. Og så man undersøgte, og så sagde man til de mennesker, du har de penge i dag i banken, og du har den løn. Hvad skulle der til økonomisk, for at du ville være tilfreds? Hvor meget? Og det er klart, altså for det første var de jo meget forskellige. Der var en, der havde milliarder, der var en, der havde millioner, der var en, der havde en halv osv. Det var meget forskelligt, og der var meget forskellige lønninger. Og det var meget forskellige tal, de kom med. Men det, der var interessant i den undersøgelse og konklusionen, det var, at det var ret præcis 30% mere, end de havde i dag. Hver en. Ham, der havde en million, ville gerne have 1,3 millioner. Ham, der havde en milliard, ville gerne have 1,3 milliarder. Og det er egentlig meget interessant at se. Det vil altså sige, det er jo ligegyldigt. Altså, hvor lidt vi har, eller hvor meget vi har, vi vil altid have mere. Så vi kan lige så godt inde i os selv sige til os selv, uanset hvor meget vi skraver sammen, vil vi aldrig nogensinde blive tilfredse. Og det er jo godt på sin vis. Det gør, at der er drive i os, og prøver at nå noget mere. Men det er også vigtigt, at man inde i sig selv nogle gange bare stopper op og siger, jeg har altså noget bygget ind i mig som menneske, der gør, at jeg aldrig bliver tilfreds. Så nogle gange må man også bare sætte sig ned og slappe af og sige, måske skulle man kigge rundt på de ting, man har egentlig, ved at prøve at arbejde med at blive mere tilfreds. Fordi man bliver der aldrig nogensinde, medmindre det er noget, man arbejder på. Det ligger grundlæggende i os. Og havde vi ikke de 30%, var vores drivkraft, jamen så tror jeg, så havde vi siddet i en hule og siddet med et lille bål. Måske bålet var måske ikke engang blevet til. Og det ville selvfølgelig være lidt trist, kan man sige. Så er det vigtigt at være gavmild. Og i dag som i dag, nu sidder jeg her ikke, og har muligheden for at netværke sammen med nogle dygtige partnere og folk fra Microsoft. De kan netværke med hinanden osv. Og det, jeg ser meget blandt iværksættere, det er den der med, at visitkortene skal kraftedeme være lækre. Man. De skal være i plastik med runde hjørner, og der skal være graveret ind i, og det skal være med guldbogstav eller et eller andet. Det er galt og går meget, fordi det der netværk, det er så vigtigt, det hører vi alle steder fra. Og så gælder det om at dele de der visitkort ud og skabe så mange connections som muligt osv. Og det, der kommer til at ske, det er alle de der meget flotte visitkort, inden der ikke nogen skraldespand hen ved døren, så de ender sikkert ude ved askebægerne et eller andet sted. At det at have et meget fancy visitkort fra en person, som ikke har gjort noget indtryk, det er værdiløst. Hvad fanden skal jeg med et eller andet skide plastikkort med guldtryk fra en person, jeg ikke kan huske, som ikke har gjort noget indtryk? Hvad i alverden skulle jeg kunne? Man reparerer PC, eller jeg gør din og den. Nå. Altså, jeg kan slå op i krak, altså, så har jeg, eller et andet sted, så har jeg 100 af dem. Altså, det, der er vigtigt, ikke, det er at sætte sig ned og sige, i dag vil jeg gøre et stort indtryk på 1-2 personer, som kunne være interessante for mig at møde. Og det er ikke til altid at vide, hvem det skulle være, men det må man prøve at tænke lidt over. Og så gøre et stort indtryk. Et stort indtryk vil være, for eksempel, at tilbyde sin hjælp. Det kan være at stå og lytte til en person, der står og har en udfordring, man kan hjælpe med. Og sige, det vil jeg da godt hjælpe dig med. Det er der ikke noget problem. Den fikser jeg, når jeg kommer hjem. Eller, jeg kender en, der kan hjælpe dig. Der er de to muligheder. Der er sikkert også flere. Den ene kan være, at jeg hjælper dig, eller jeg kender en, der kan hjælpe dig. Og begge dele er jo stort. Man kommer og tilbyder det her til en anden person. Og den anden person vil sige, det der ubevidst vil gå ind i den person, og sige, den person er sgu interessant. Den person er interessant at lære at kende, fordi den person må have et enormt overskud i sin dagligdag. Prøv lige at tænke over, hvor meget overskud det kræver at tilbyde sin hjælp over for andre mennesker. Det gør jo altså, at man ikke lige er ved at springe ud foran en sporvogn eller et eller andet andet. Det er pisse vigtigt. Så det at stå og give over til andre mennesker, det er jo det samme som at vise styrke. Det er jo det samme med den venlighed, ikke? At hvis der er en, der taber sin kuglepen, og så samler den op og siger, hvor du tabte din kuglepen, eller holde tilbage i trafikken, eller give sit lave nummer ned hos bageren til en, der ser ud som om, man er mere travlt end andre. Hvis man hele tiden tænker på den måde, hvordan kan jeg gøre noget for andre mennesker, hvordan kan jeg hjælpe dem til at få succes, eller gøre de ting, de gerne vil, så bliver man udefra, så vil de personer se en som en fantastisk ressource, som vil være interessant at lære at kende. Og ja, blodsugerne kommer også rendende, når de ser det. Dem skal man sådan prøve at få væk. Men de succesrige, dem, de kommer også rendende. Og nogle af de steder, vi ser flest af dem, det er, hvis man melder sig som frivillig, for eksempel i Røde Kors og går rundt med en rastlebøsse, eller deltager i frivilligt arbejde. Man vil se enormt mange spændende, ressourcestærke mennesker deltager i frivilligt arbejde. De mennesker, der har overskud til
at tænke på andet end dem selv og gå rundt og gøre det sted. Det er også de mennesker, der sidder som administrerende direktør eller steder, som, hvor de kan hjælpe en af dag. Og det nytter ikke noget at sætte sig ned og sige, når jeg har gjort så og så meget, så skal jeg så og så meget igen. Det handler om hele tiden bare at have den attitude og stille og roligt blive ved med at tænke, hvordan kan jeg hjælpe andre mennesker? Selvfølgelig skal man også have tid til at hjælpe sig selv. Men har man hele tiden den indstilling, så vil man også se, så begynder man stille og roligt at få nogle ting tilbage. Og der er helt sikkert folk, man hjælper, som ikke hjælper tilbage. Men der skal man igen have den samme, der siger, pyt, betyder sgu ikke så meget. Skide være med, at jeg ikke får det tilbage fra den person. Og det er ikke fordi, det er en eller anden universel lov, der er sidder ikke en med en sort bog og skriver det op eller et eller andet og tænker, hold kæft, hvordan er det der? Nu har han gjort sådan og sådan, skal han have det, det er igen et andet sted. Det er jo ikke sådan, det handler om. Det handler bare om, at på et tidspunkt rammer man ned i de rigtige mennesker. Jeg ved ikke, hvor mange mennesker, som jeg har hjulpet, som jeg rammer ind i på et andet. Bare et eksempel, der var en fyr, der havde en IT-virksomhed en gang, der spurgte, om jeg ville hjælpe ham med et eller andet. Og jeg brugte lidt tid på at hjælpe ham med nogle spørgsmål, han havde. Og så på et andet tidspunkt, så stod jeg og skulle lancere et nyt system, så et af de første sådan software- og service-ting, altså ligesom Gmail eller et eller andet den stil, noget, der er oppe i en server. Og prøv at forestille at lave en IT-kontrakt for første gang, der skal tage vare på, at der kan være strømafbrydelser, og nettet kan gå ned, og data kan blive væk, og det kan blive hacket, og alle mulige andre ting. En ting er at lave et stykke software, der ligger nede i en computer, men at tage ansvaret for det, det er en kontrakt på det tidspunkt, der let ville koste 200.000 kroner at lave. Og han havde faktisk lavet sådan et system bare i en helt anden sammenhæng. Og så kontaktede mig og sagde, at du kan ikke få en kopi af det? Jo, siger han så, det kan du sagtens. Og så vil jeg måske brugt en halv time på at hjælpe ham med noget andet spørgsmål. Så fik jeg en kontrakt, der ville have kostet mig mellem 200.000 og 300.000 kroner. Og jeg skulle bare rette mit firmanavn og produktets navn og de andre små ting. Og det tog en halv time, og så er jeg sådan set flyvende. Ikke? Og igen, altså sådan er det bare hele tiden igennem. Så har jeg gjort meget ud af outsource alle de ting, der er kedelige. Jeg laver så lidt som overhovedet muligt, jeg synes er kedeligt. Vi har rengøringshjælp og alle mulige andre ting. Og så kan man sige, ja, du har også råd til det. Jo, men tænk lige på, hver gang I sidder og laver ting, I er kede af. Kunne man tjene de samme penge eller flere ved at lave noget andet? Altså allerede da jeg var 18 år, 19 år arbejdede på politistationen, de to år, hvor jeg er kontorelev, der havde jeg hjemmeservice. Der havde jeg sådan en pige, der kom et par gange om ugen og fikset mine ting. Og det fik jeg råd til ved at arbejde på en tankstation om aftenen. Så to dage om ugen arbejder på Hydro Texaco nede på Falconer Allé som tankpasser. Og det tog mig 6 timers arbejde at tjene til 3 timer af hende. Og så må jeg sige, det var vanvittigt at arbejde 6 timer for at spare 3. Men nede på Hydro Texaco, der lavede jeg noget af det, jeg synes var sjovt. Jeg stod og handlede med folk, mødte folk, snakkede med folk, lærte en masse, fik lov til at købe ind, fik lov til at sælge, fik lov til at lave service, så andre mennesker osv. Det synes jeg var sjovt. Jeg synes ikke, det var sjovt at vaske mine underbukser og vande min potteplante og gøre rent ud på badeværelset osv. Og på den måde var det en god bytteaftale. Og det har fulgt mig sidenhen. Hver gang jeg skal et eller andet, som jeg synes ikke er sjovt, så prøver jeg at outsource det. Og så sidder jeg bare og tænker, hvad kan jeg købe den ydelse til, og hvad kan jeg udfakturere mig selv til? Og hvis det enten balancerer eller er min forøre, så gør jeg det. Og så er jeg ligeglad hvad. Når jeg holder foredrag i Jylland, nu har jeg ikke gjort det siden jeg kom hjem fra USA, for nu holder jeg ikke så mange lige øjeblikke. Men før det, der er en taxichauffør, der kørte mig rundt. Jeg fandt en flink taxichauffør inde i København, så sagde, hvad siger du til at køre mig til Jylland en gang imellem? Du får 220 kroner i timen, det er mere, du tjener i dag. Og så kan du sidde og hygge dig, og så giver jeg også frokost. Så det var fint, og så sad vi i min bil. Han sad og kørte på forsædet, jeg sad omme bag, jeg sad med mit trådløse modem, og så sad jeg og skrev nyhedsbrev og lavede en masse ting. Og så kørte han til Jylland, og så holdt jeg foredrag, og i mellemtiden vaskede han bilen og spiste på Jensens Bøfhus og hyggede sig, og så kørte han hjem, og så havde jeg en ren bil, og han var glad og havde tjent et par tusind kroner på det. Og jeg har siddet og arbejdet 6 til 7 timer i bilen, og jeg kan huske en af gangene, hvor jeg sendte en nyhedsbrev ud og omsat 30.000 og lavede et overskud på 15.000, ikke? Og jeg så skulle aflevere 2.000 til ham. Jeg kom hjem om aftenen og svarede alle mine e-mails, og var fuldstændig afslappet, kunne være noget for familien, hvor de andre dage kom jeg hjem, så hvide striber for øjnene, var helt udkørt, og skulle til først der at lave en dags arbejde, når jeg kom hjem. Ikke? Og igen så er der mange, der siger, det er da så meget amerikansk, og puha, og så videre. Hvor jeg siger, nogle gange tror jeg også bare, at det vil være en god idé at tage en dyb indånding, og så smide alle de der ting på, hvad er det, vi plejer at gøre, hvordan skal tingene være? Og så måske gå lidt mere ind i at sige, hvad er egentlig rent praktisk? Giver det mening at betale 220 kroner og sætte ind til at lave noget, hvis man kan tjene, lad os sige, 500 eller 1000 kroner i time? Ja, det giver rigtig god mening. Så det har jeg gjort meget af der. Og så har jeg også en ting, som jeg synes er vigtig. Så det med at få et overblik i sit liv. Ikke? Jeg ser så mange mennesker, der, altså hvis man tager det billede talt, så sidder de og har et badekar foran sig, og så sidder de og prøver at tømme det med en teske. Ikke? Og når man så siger, hey, du ved, hvorfor ikke bruge et minut på at finde bundproppen? Tit år stille, kan du ikke se, at jeg skovler? Altså, der er så mange mennesker, der har travlt, og de er godt lide at have travlt, og det er der en årsag til, det kan jeg vende tilbage til. Men det at sidde og rode med tingene, i stedet for lige at løfte op i helikopteren, og lige sige, prøv nu her,
Er der mulighed for at gøre noget andet? Der var en, for eksempel en fyr, jeg snakkede med, der fortalte mig, er du klar, Martin, at hvis en familie, der er mange familier, de har to biler for eksempel. Hvorfor? Fordi ellers kan vi ikke nå det hele. Så han, er du klar over, at en almindelig bil med benzin og afskrivninger og olie og reparationer og alting, koster for en gennemsnitsfamilie altså noget, der svarer til 3 arbejdsdage om ugen? 3 arbejdsdage om ugen koster en almindelig familiebil for en almindelig lønnet, almindelig dansk person. Hvis du kunne tage det og gå på halv tid, for eksempel, kunne det være, at du sparede meget mere tid. Altså det der med at spare tid, og så købe en bil, og skulle arbejde endnu mere. Det kunne være, at du går på halv tid, det kunne være, at du går på kvart tid, det kunne være, at du kan løse på en helt anden måde. Det kan være, at det kan betale sig at tage et lån i banken og gå ud og få en uddannelse, for eksempel, for at få en bedre stilling og en bedre løn, eller lave noget, der er sjovere. Det kan være, at man skal tage et halvt år ud af kalenderen for at blive iværksætter, for eksempel at give den gas. Men der er alt for mange mennesker, der er fanget i hverdagen, og bliver ved med at hele tiden at tro, at livet er ikke nu, det er jo i morgen. Altså, det er jo ikke nu. Nej, det er der, der vinder lotto, ikke? Det er der, hvor alle de der forskellige ting og sager sker. I kender det fra jer selv. Jeg kender det fra mig selv. Åh, når jeg får knallert, mand. Kæft, det bliver fedt, mand, ikke? Så starter livet, ikke? Når jeg får kørekort, når jeg får en bil, når jeg får en kæreste, ikke? Når jeg bliver gift. Åh, nu får børn. Når jeg får børn. Når hun smider blæen. Åh, det bliver dejligt, når hun smider blæen. Det bliver så meget lettere. Og galt, så skal livet starte, ikke? Og så kommer så, når jeg skal på pension, ikke? Ej, når jeg skal på pension, ikke? Så starter livet, ikke? Det kan jo godt være. Altså, det er jo ikke det. Men vi flygter, og grunden til, at vi flygter, en af mine gode veninder, Anne Skare, som er fremtidsforsker, kalder det lost in transaction, at mange af os lever ikke det liv, som vi egentlig gerne ville. Mange af os tager ikke de chancer, vi gerne vil, gør de ting, vi gerne vil. Og det ved vi inderst inden godt, vi vil have rumpilot eller balletdanserinde eller et eller andet andet, end det vi egentlig er i dag. Og det ved vi inderst inden godt, men tænker ikke så meget over det, og vi dulmer det ved hele tiden her travlt. Altså, vi stopper om morgenen, og er du gal, vi knokler gennem dagen, og skal aflevere børn, og skal laves mad, og sidst ikke, så falder vi i søvn foran fjernsyn til et reality show kl. 8 om aftenen, ikke? Uden at snakke med hinanden. Hvorfor? Fordi vi er skide bange for at kigge på sig selv og sige, hov, lever jeg det liv, jeg egentlig gerne vil? Er det egentlig, er det det skulle blive til? Eller skal jeg gøre noget andet? Problemet er at gøre noget andet. Det kan være at blive skilt måske. Det kan være at skifte job. Det er at tage en chance. Det er at gøre ting og sager, der gør ondt. Rykke sig helt ud af den der berømte komfortzone, helt derud, hvor man siger, kæft mand, ikke? Det her kan gå helt galt økonomisk, eller jeg kan få et nej, eller der kan ske ting og sager. Og derfor prøver vi at holde os så travle, og sige, vi er travle, fordi så behøver vi ikke hele tiden at kigge ind i os selv. Og det, jeg vil anbefale, det er sådan set, prøve at tage sommerhus alene, gør et eller andet, gå nogle lange ture for sig selv og sige, hvor er jeg egentlig henne i dag? Hvad er det, jeg laver i dag? Og hvor vil jeg gerne hen? Hvad er forskellen? Hvad skulle der til for at komme herfra derhen? Og så stille sig det åbne spørgsmål og sige, hvad er det helt konkret, der skulle til for at gå herfra dertil? Det er meget sjovt, at snakke på et tidspunkt med en fyr, som dykkede meget. Han sagde, at han havde verdens bedste job. Så siger, hvordan det? Men det er, fordi jeg har 7 ugers ferie, siger han så. Siger, hvad med selve jobbet? Ah, det var noget lort, men 7 ugers ferie? Så siger han, hvad laver du så på de 7 uger? Jamen, han dykkede. Jamen, det var da dejligt, siger han. Hvorfor bliver du ikke dykkerinstruktør? Rejse til Thailand. Lever af det? Meget stille. Så er det så langt ude fra komfortzonen. Det er jo noget med at sige jobbet op. Måske en kæreste, der ikke vil flytte med, eller hvad. Måske noget familie, der bliver ked af det. Man skal ud af sin trygge Danmark, over et fremmed land, skabe sig en ny tilværelse, gøre en masse ting. Og det lyder farligt, men hvis man brækker det ned, er det faktisk ikke særlig svært. Det er vitterligt ikke særlig svært, men det lyder farligt. Og på den måde, så luller man sig ind i, at man har verdens bedste job, fordi der kan man jo dykke 7 uger om året. Det er jo forfærdeligt. Tænk at bruge så mange måneder af sit liv og år af sit liv på at lave noget, der er noget pis, for at få lov til at gøre det, man gerne vil, når man kunne arbejde med det fuld tid. Det kunne så være, at det ikke var lykken, men så var det derude af systemet, om ikke andet. Og det er det med at prøve at mærke på sig selv. Og det er ikke sådan noget, hvis jeg er sur en dag, så skal det hele laves om. Men hvis man gennemgående kan mærke, at der er noget, der nærer en, så må man finde ud af, hvad fanden er det, der nærer? Hvor er det? Hvordan kommer vi herfra dertil? Og ja, det vil altid være noget, der går ondt på en eller anden måde. Men er det 90-årige at kigge tilbage og sige, hvorfor fanden gjorde jeg det, ikke? Jamen prøv at som Steve Jobs sagde på et eller andet tidspunkt, vi har jo kun det ene liv, hvad er det værste, der kan ske? Altså, så er der nogen måske, der mener, man har 2. Men hvem tager chancen? Ikke? Altså, jeg tager da gerne det ekstra liv som bonus, det er jo ikke det. Men tænk, hvis der ikke er noget, så kan du selvfølgelig ikke noget, man kan sidde og ærge sig over. Altså, det er sådan en anden sag. Men at sidde i en vis alder, tror jeg mere, man går og ærger sig over de ting, man ikke prøvede, medmindre man selvfølgelig døde af det eller noget andet. Det vil selvfølgelig være kedeligt, så kan man ikke sidde der og ærger sig over det, så det er jo sådan set, det løser det problem. Så den sidste ting, jeg tror, jeg lige vil sige, før vi kan tage en masse spørgsmål, hvis der skulle være, jeg ikke har slået jer helt ihjel, det er, at jeg har tænkt meget over,
hvad den største forskel egentlig er for folk, der har succes og ikke succes. Og når jeg snakker om succes, så snakker jeg ikke nødvendigvis om penge eller andet. Succes, det er forskelligt fra os alle sammen. Succes er, at man opnår de ting, man gerne vil. Det kan være professionelt eller privat, eller hvad ved jeg. Og det er en helt anden diskussion og meget individuel. Det er, at dem, jeg kan se som iværksætter for succes, og også folk, der har succes i livet, som jeg ser det, det er, hvor langt dit sigte er. Jeg ser så mange iværksættere være meget, meget kortsigtet. Altså, kan de få en kortsigtet gevinst her og nu, så tager de den. Det er lidt ligesom den der skumfidus-test, der var på et tidspunkt også. Det er sådan lidt relateret til det samme for dem, der måske ikke kender til den, og den er også meget bestrædet og så videre. Men meget sjov, at man lavede en undersøgelse på et tidspunkt, man satte nogle børn foran nogle skumfiduser og sagde, at hvis de kunne sidde eller være med at æde den, jeg tror, de havde 5 minutter eller 10 minutter, så fik de 2 bagefter. Og så lavede man en test bagefter, der viste, at dem, der kunne vente, de har mere succes i livet. Men det er så blevet bestrædet lidt, men det er lidt samme idé. Altså, samme idé er bare lidt, hvor længe dem, der for eksempel sætter sig ned og siger, må der være, jeg går på universitetet, jeg vil være læge, jeg vil dit en datten. Det at tage den der lange uddannelse og være i så meget penge, så mange år, altså have meget lav indtægt, SU og skal knokle med alle de ting der, og det tager måske 10 år, før man er der. Til gengæld, så har man altså også bare en fantastisk stilling, hvis det er læge, man gerne vil være. Men det kræver måske 10 år i helvede for at nå dertil. Så er der en anden, der siger, det gider jeg da slet ikke. Jeg havde da også godt at være læge. Jeg vil gerne tjene nogle penge nu og gå ud og arbejde som murerarbejdsmand eller et eller andet. Og tjener med det samme 30.000 kroner om måneden og lidt sort til siden og skidtet fungerer. På et eller andet tidspunkt, ikke, så kan det godt være, at han har tjent rigtig mange penge. Men han laver noget, han måske ikke er særlig glad for. Hvis han gjorde det for at slippe for at tage det lange penge. Og så står de på et tidspunkt, ikke? Og så er ham, der har lægetjansen, en væsentligt gladere person end den, der har taget det, han egentlig ikke ville, men der var penge i det her nu. Skal I rent iværksættermæssigt på det? Jeg ved ikke, hvor mange jeg møder, som hele tiden tænker kortsigtet. Ja, hvis vi lige kan få den kunde og få den ekstra ordre. Ja, men hvis du tager den ekstra ordre hjem på den kunde, så har du solgt for meget til den kunde, og du er en dygtig sælger, så du kan gøre det. Men så vender den kunde bare ikke tilbage igen. Ej, så får jeg det nu, så finder jeg en ny. Og bliver ved med at tænke på den måde, til sidst så er der ikke flere kunder, der gider, og så får man et dårligt omdømme, for eksempel, ikke? Så det der med at sætte sig ned, når man laver en forretning, og vide, at det er et maraton. Det er ikke et 100 meter løb. Når man starter med at lave en virksomhed, så går der primært det, jeg ser, der er nogen, der kan få succes på cirka 3 år. Det er meget, meget få. Så er der nogen, der får det på 5. år, så er der nogen, der får det på 7. og så er der nogen, der slet ikke får det selvfølgelig. Men dem, der ikke får det, som jeg umiddelbart ser det, rigtig mange af dem, det er dem, der troede, at det tager 3 måneder. Så er pausen hjemme, så kører hele lortet, eller 6 måneder. Og det er klart, hvis man går ud og tror, det her er et 100 meter løb, og man spænder afsted og arbejder 24 timer i døgnet, giver den bare helt vildt gas, fordi om et halvt år, så er den der. Så er man jo tom. Når så livets realiteter går op for en, så er man jo færdig, så har man brugt al sin energi. Og det er, altså, jeg møder stadig folk, ikke, der siger, kæft mand, ikke, det der Skype, det var vildt, hvad de kunne lave på et år. Så siger man, på et år, hvad snakker du om? Så er det fordi, de hørte om det på et tidspunkt, og så blev det solgt. Og så fik de alle de milliarder. Det er mange, meget få mennesker egentlig, som ikke interesserer sig for iværksætterhistorie osv., ikke tænkt over. Det var altså, at Janus Friis sad altså 4 år i Tallinn, tror jeg det var, i en kælder sammen med nogle russiske programmører, eller hvad det nu var. Og han lånte penge af venner og bekendte for overhovedet at leve og spise. Altså, hvor er det, jeg vil hen ultimativt? Og det er ikke sikkert, man ved præcis, hvor man skal hen, fordi verden ændrer sig jo sindssygt meget. Men i det her område, og så arbejder man sig op imod, er klar over, at det her, det kommer til at tage lang tid, og det kommer til at gøre ondt. Og når det kommer til at gøre rigtig meget ondt, ligesom i maraton, ikke fordi jeg nogensinde kommer til at løbe sådan et, men jeg har hørt det der omtale af muren efter nogle 20 kilometer, at man bliver ramt af den mur, hvor man siger, shit, men nu kan jeg simpelthen bare ikke mere. Så bliver ved alligevel. Så tag en nat søvn, og så fortsæt bagefter og blive ved. Og det er der, forskellen ligger. Bliver man ved, når man rammer muren, eller bliver man ikke ved? Og det er sgu forskellen på, om man lykkes eller ej. Og så er der masser andre ting med held og alle mulige tusind andre ting, som kommer ud. Men har man ikke det her fundamentalt på plads, så har man i hvert fald ikke nogen chance for at vinde. Med de ord tror jeg, at hvis I stadig er i live, vi kan tage nogle spørgsmål, og I er velkommen til at spørge om mere eller mindre hvad som helst. Ej, jeg har slået jer helt ihjel nu. Det kan jeg godt se. Om jeg visualiserer ting, ja, altså, det, altså måske ikke, altså den måde, jeg gør det på, kan man sige, når jeg starter et nyt projekt, det er, at for det første er jeg meget opmærksom på, er det noget for mig? Altså er det noget, som jeg synes er sjovt? Altså, og der er sådan, så vidt jeg husker, 3 ting, der er sikkert også flere ting, men det er sådan noget med, er det sjovt at lave, er den rette til at gøre det? Hvilken impact har du på resten af verden? Det skal ikke være noget, der redder en masse mennesker, men det skal i hvert fald ikke være noget, der gør verden til et dårligere sted at være.
og der er penge i lortet. Så der er en 3-4 ting, ikke? Og jeg vil sige, hvis jeg føler vitterligt, at jeg kan give det et godt shot, der er penge i det, og det hjælper nogle andre mennesker til et eller andet, og det er sjovt at lave, jamen, så er jeg allerede meget langt i processen. Når jeg så besluttede mig, og det jeg gør typisk, det er, at jeg spørger en hel masse forskellige mennesker. Vi er lige i gang med et nyt projekt, med sådan et mikroregnskabssystem til de allermest, de mindste, altså freelancer osv. Og jeg bruger oceaner tid på at snakke på freelancer og alle mulige forskellige. Altså i det her tilfælde bogholder, revisor, og jeg prøver at få belyst det hele vejen rundt, ikke? Og lytte til, hvad fanden folk siger. Er det dumt? Er det dårligt? Hvad kan de selv se? Og så videre. Så sorterer jeg alle de ting. Når jeg så synes, ja, det er det, jeg vil, så går jeg ind, og så tænker jeg først på, er det det værd? Det er jeg så blevet enig med mig selv om, det er det. Så kigger jeg på, hvad er worst case scenario? Hvad vil det her koste mig, hvis det her går galt? Skal jeg gå for hus og hjem, eller hvad? Og når jeg så har fundet ud af, sådan, hvad vil det her koste mig, hvis det går galt, og jeg kan leve med det, så er det, at jeg op i mit hoved programmerer mig til at sige, at jeg har allerede gjort det. Altså, jeg visualiserer ikke, jeg står ikke og ser mig selv med sådan en guldmedalje, eller med en stor pose penge eller noget, men jeg har besluttet mig for, at det er det, der kommer til at ske, og jeg er ikke bange for, hvad der kommer til at ske, for det har jeg analyseret igennem. Jeg er meget livrammer selv, og det er der mange, der tror, jeg ikke er. Jeg tænker meget over, hvad der kan gå galt og så videre. Men når jeg ved, at jeg vil det, og jeg ved, at jeg kan leve med tabet, så bruger jeg ikke et sekund af mit liv på at kigge mig tilbage. Der er ikke noget, der hedder tab. Tab er bare ikke en option. Der må være en vej derop, og det kan være, at jeg skal skifte retning. Det kan være, at jeg skal alle mulige forskellige ting. Det kan være, at jeg endda ender med, at produktet ender et andet sted, hvis det er det, der skal til. Men jeg vil kraftedme mig herop. Og det gør bare, hvor jeg tror, mange går sådan hele tiden og sådan lidt, går det nu galt, og kigger sig sådan i bagspejlet, alle bekymret. Så al den energi og al den bekymring æder jo op indenfra. Så jeg tror, det er vigtigt, at man går i gang med noget, hvor man kan leve med konsekvenserne, og ved man, hvad der er op. Og har man først fået styr på det, jamen så skal man rykke afsted. Hvis man ikke kan leve med konsekvenser, så synes jeg, man skal lade være. Helt ærligt. Altså, så er det måske det forkerte projekt. Og der ser jeg igen mange iværksættere faktisk, der faktisk er bange for at komme i gang, stiller sig selv nogle mål, der er så latterlige. Så hvis det går galt, jamen, så bliver det helt åndssvagt, og på den måde kan de retfærdiggøre, at det er dumt at gå i gang. Altså, og på den måde beskytter de sig selv for at komme i gang, fordi det er jo indlysende åndssvagt. Ikke? Altså, og hvis man ordentligt kan overbevise sig selv om, at hvis man så går godt, så bliver man skåret ned med jantelov og alt muligt andet. Ikke? Altså, kan man overbevise om, at går det galt, og går det godt, går det også galt. Så er, det, altså, så er man virkelig, altså, så kan jeg legitimere, at man sidder hjemme i sin lænestol og hygger sig, ikke? Og det er hele verden, der er noget galt i. Og det, der er mange metoder at gøre det på. Så ja, det, på sin vis visualiserer jeg det på denne her måde, lidt kringlede måde. Flere spørgsmål? Ja. Jamen egentlig, altså meget simpelt, det jeg gjorde dengang, jeg blev iværksætter og begyndte at arbejde med IT, så meldte jeg mig ind i IT-brancheforeningen, og det kostede ikke noget særligt for nystartet, og det, altså for mig var det jo helt fantastisk. Du køber dig direkte ind i en klub, hvor du sidder med alle de administrerende direktører for Microsoft og IBM og Oracle og hele balladen. Ikke? Der er 200 derinde, altså en administrerende direktør for kommunedata. Der er alle de penge, du overhovedet har lyst til. Og det kostede ikke noget særligt det første år, der tog, når man er helt lille. Og jeg kom bare til alle deres møder og kom ind i nogle udvalg og sådan noget. De var røvsyge, altså, men jeg er jo gal nogle mennesker derinde, ikke? Og der er, altså, dengang, nu har jeg ikke været der et stykke tid, men dengang var det meget kedelig verden, ikke? Og bare det, jeg kommer og satte lidt, du er jo gammel noget internet, det anede ikke engang, hvad var dengang i princippet. Og, altså det gav sådan et frisk pus, tror jeg, de synes det var sjovt, at der kom nogen ind, der havde en anden vinkel. Og så foregav jeg ikke at være mere, end jeg var. De sad i jakke og slips og det hele, jeg kom i poloshirt, og de kiggede lidt på mig. Så det fede er, så er man jo bagud på point som en i helvede, så kan man jo ikke sige noget, der er særlig klogt, før man lyder som orakel, altså. Så jeg klædte mig rimelig ringe, egentlig ikke fordi det var bevidst, jeg fandt bare ud af scenen, det var skidesmart egentlig. Og det gjorde bare, at bare tage sådan et eksempel, så havde det sådan nogle HSLET-ture hvert år, så er der sådan IT-branchens toplederkonference, hvor det koster 7.000 med. Det var en formue dengang, men det gjorde jeg. Det var altså 2 dage på HSLET, hvor du sad med 70-80 af de største direktører, ikke? Og du sad og drak whisky med dem til klokken 6 om morgenen, du ved, og hvad jeg ikke fik lavet af deals og ting og sager. Der mødte jeg en fyr på en af også de her rejser, der hedder Martin Rabeck, som er administrerende direktør i Minolta, som super flink fyr. Og vi blev gode venner, og han sad i en VL-gruppe, og på et tidspunkt sagde han, jeg skulle snakke med dem derinde, vi kan godt bruge sådan en som dig, og så endte jeg der. Så jeg har altid netværket en del, og så har jeg altid prøvet at hjælpe, og det var også der, jeg fik den der kontrakt der, ud af en af dem osv. Hver gang de havde spørgsmål, så kørte jeg ud til dem og hjalp dem gratis. Det gider jeg ikke i dag, fordi jeg har ikke behov for det, men dengang brugte jeg fandme meget tid på at hjælpe med alle mulige sindssyge ting og sager.
Jeg tror bare, det er vigtigt, at vi kigger på os selv og siger, nogle gange så hører mange sige, jeg ved jo ikke så meget. Nej, men man skal ikke sætte sit lys under en skæb. Altså, stadigvæk. Det er jo sammen med min kone. Åh, jeg kom tilbage til kriminalpolitiet. Jeg ved jo ingenting og sådan noget lignende. Jeg har været væk fra politiet i 4 år. Så jeg, hold nu kæft, du har været i USA i 4 år, mand. Du er fuldstændig flydende på amerikansk. Du har arbejdet som frivillig på et sheriffkontor oppe i Palm Beach, mand. Du har da tonsvis af viden, de ikke har. Gå nu ind og brug det, mand. Vis nu, du kan, mand, op med næsen, mand, ikke? Og bullshit lidt, der kører på, og så videre. Og da hun kom tilbage til USA, eller fra USA, så startede hun under vagtholdet. Sådan er det jo dansk politi. Puh, her er en, der arbejdede i USA i 4 år på sheriffkontoret som frivillig, putter vi ind, under vagtholdet, ikke? Og så sagde jeg, gå nu bare ind og spred noget godt humør og hjælp, og gør, ved ikke, og halvt år efter havde hun fast stillet i kriminalpolitiet igen, ikke? Altså, jeg tror sgu bare, det er vigtigt, at vi skal ikke lade os intimidere folk, der ved en masse. De folk, der ved en masse om det her, de er som regel totalt analfabeter på nogle andre områder. Og det område, man selv har læst op på, man er, så har noget stolthed omkring viden, og så spred den viden. Altså, så lykkes det bare. Så jeg tror ikke, der er nogen hemmelig formel andet end at være god ved andre mennesker, og så interessere sig en masse for det område, man arbejder i, og så del den viden. Lad være med at være bange for, at nogen siger, nå, nu ved de jo det hele, har de jo ikke brug for mig. Jo, for helvede, mand. Det var det samme dengang, jeg fik lavet en bog sammen med en ven, den er iværksætter til at dø. Så sagde jeg til ham, jeg synes, vi skal give den væk gratis online. Så siger, når du sindssygt, vi har lige trykt 10.000 af dem, mand. Ikke? Det er rimelig meget, når man ikke har et forlag ind over. Så ja, men jeg er meget optimistisk af selv. Det tog så også 6 år selv med alle sammen. Men det gjorde så, at kostprisen blev meget lav, så det var en god business case. Men anyway, jeg sagde til mig, jeg synes, vi skal give den væk. Det gjorde vi den første måned, lavede vi den bare gratis på nettet. Det blev downloadet 30.000 gange, vi solgte 10.000 bagefter. Ikke? Altså, folk, der er glade for noget, vil gerne have mere af det. Så enkelt er det. Man skal ikke være så bange for, at den viden, man har, man deler. Så bliver man anset som ekspert. Vil det ikke have givet mig foredrag, og jeg ved ikke hvad. Og så sidder folk med digital kopi, og vil egentlig gerne lave noget, og synes også noget fedt at stående i regionen, eller et eller andet den stil. Ikke? Jeg synes ikke, det er... Jeg har fået meget ud af det, vel, på den måde. Flere spørgsmål? Nogen, der tør? Ja. Jeg tror, det er meget vigtigt pointe, når man sidder, det man skal huske på, ikke, mange af jer er små iværksættere, når jeg siger små, så er det sådan modsat Microsoft eller IBM eller andet, som er ret store, de er ikke iværksættere, men altså, vi skal huske på, det er, jeg kan selv huske, da jeg var relativt nystartet, jeg tænkte hele tiden i starten på, at jamen, jeg skal gøre som de store for at blive stor, og det var meget forkert. Fordi de store har deres udfordringer. Altså man kan jo se, altså sådan noget som Microsoft, der er en gigantisk virksomhed, ikke? Når først der sker noget nyt derude, det tager jo flere år at vende skuden jo. Altså fordi, at man skal ende, altså det er jo ikke bare, man kan have alle penge i hele verden. Du kan stå og sige, så enhver for 10 år siden kunne se, at selvfølgelig skulle tingene op i skyen, ikke? Og der har taget 10 år at få Office-pakken derop. Men sådan er det bare i store organisationer. Det tager bare den tid. Hvorfor? Er det fordi, de er dumme? Nej. Men der er et forhandlernetværk, ikke? Som man lever altså det her. Det vil sige, at man laver en CD-ROM. Skal man huske på, at det starter helt over hos udviklerne. Vi er jo vant til, at vi har nogle udviklere, der skal udvikle et stykke software, som skal virke første gang. Fordi når det først er på en CD-ROM, og er på en lastbil og en fin lille pakke på vej ud til en distributør, som skal ud til en forhandler, som skal ud til en slutbruger, så er stavefejlen der hele vejen derude, der er ikke noget at gøre. Altså, når det er trygt, så er det det. Og det gør, den måde, man udvikler software på den måde, er sindssygt meget med kontrol og kontrol og kontrol. Og det gør, at Microsoft dengang, kan jeg huske, ikke, at havde omkring 2-3.000 medarbejdere, der sad og skrev på Office-pakken. Ikke? Hvor Google kom også med en pakke, som i dag er langt dårligere, men stadigvæk et gratis alternativ. Ikke? Der sad måske en hundrede del. Hvorfor? Fordi forskellen dengang, det var jo, at Microsoft hver gang de skulle ændre, så skulle de teste på alle platforme. Tænk nu, hvis de kom med deres lastbil ud med en version, der crashede al den type computer med det stykke software, lige det stykke software installeret. Så ville Microsoft få skylden, selvom det var et andet firma, der lavede noget lortesoftware. Så alt skulle testes. Ikke? Hvor Google, kan man sige, startede ud med clean sheet. De var ligeglade, de kunne bare gå ind og så lave en Office-pakke. Hvis den gik ned på en platform, så kunne de bare rette den, så downloade det, for de brugte folk en ny version, ikke, fordi det var online. Så kunne man sige, kunne Microsoft så ikke bare gøre det? Jamen hov, de har jo hele forhandlernetværket, der er vant til at leve af alle de her ting. Du har gigantisk netværk, altså du ved, det er en hel måde at lave det på. Og det at programmere en ting, så det ikke må gå i stykker, og det skal virke på alle platforme, er fuldstændig anderledes, end at lave til online, hvor det bare skal smækkes online så hurtigt som muligt. Det er to helt forskellige arbejdsprocesser. Så det er tusindvis af medarbejdere, der skal tænke på en anden måde. Det er en ledelse, der skal tænke på en anden måde. Det er distributionsnetværk, og det er alle de her ting. Min pointe er bare, at der, hvor vi har en chance som iværksætter, det er, at vi kan ændre tingene sådan her. Hvis vi ser en strømning derude, så kan vi vende os om og sige, så gør vi det kraftedeme, og vi gør det nu. Fordi vi har ikke landet. Vi har ikke en eller anden avis, der udkommer, du ved, hvor vi har 200.000 abonnenter, der betaler for at på den på papir, og et system med det offentlige, der giver tilskud til papiravisen.
Det er jo derfor, de ikke kommer online ordentligt med det. Det er fordi, de får op mod 1 milliard kroner af den danske stat for at køre avisbud og skrammel ud osv. Så du har en masse træhed i de store virksomheder, som ikke bare er sådan. Og hvis vi agerer på samme måde som iværksætter, så vi skal også, du ved, og skal være en bestyrelse, og alt skal derop og vende, og nu skal vi, du ved, bum, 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 så bliver vi lige så langsomme som dem. Der er bare en stor forskel. De har røven fuld af penge, og det har du ikke. Og derfor er det vigtigt, at vi som iværksætter lader være med at tænke som store virksomheder. Vores styrke er, at vi er små hurtiggående speedbåde, der kan ræse rundt. Ja, bevares, vi kan blive trumlet ned, og der kan gå meget galt. Men hver gang de store gør noget, så prøv at tænke på, hvad vil der gøre, hvis jeg gjorde det modsatte, for eksempel? Hvad vil der egentlig ske? Altså, når alle de etablerede forretninger ned ad hovedgaden, ikke, holder juletamtam med kravlenæs og alle de andre ting, hvad vil der ske, hvis man holder en Hawaii-fest, for eksempel? Det er, jeg har brugt det eksemplet før, ikke, men hele tiden går og tænker over, hvordan, altså, hvem får presse? Er det dem, der laver juleshow sammen med de 100 andre forretninger nede i Lyngby Storcenter, eller er det den forretning, der for eksempel går ind og drøjer sand på gulvet, og alle medarbejdere rager rundt i basskørt, ikke, og synger Aloha Hawaii og spiller ukulele, ikke? Altså, på et eller andet tidspunkt, så ender TV-avisen nok dernede for at se, hvad der foregår, ikke? Og det er sådan lidt den. Jo, så også det lidt det rebelske. Altså, sætte sig lidt op imod nogle af de større og bruge dem. Bare for at tage et eksempel også, altså TDC var en meget stor modspiller, dengang vi startede vores internetudbyderforretning. De var virkelig nasty, altså. Og prøvede at sabotere os på alle mulige lederkanter, fordi de var trætte af os. Og det brugte vi pressemæssigt hele tiden. Jeg kan stadig huske dengang, at de skiftede navn til Danmark, og så tog vi teledanmark.com-domænet fra dem, og det blev de jo sure over, det er klart. Altså, det var ikke, fordi de ville have noget for det. Andet end jeg sagde, okay, I kan godt få domænet gratis, eller rettere sagt, jeg vil have en fadøl for det. Og det var de jo ikke meget for, men det endte med, at det ville de så godt. Og sagde, det eneste sted, vi mødes, det er oppe hos Computer World til en eller anden stor event, de holdt. Så måtte de sende stakkels Preben Meyer ud med en fadøl, og få overlevet deres store domæne. Vi havde en ordentlig checking, og så overlevede jeg, fik masser af presseomtale på det. Og sådan hele tiden tænke over, hvordan kan man irritere de store, hvordan kan man ydmyge dem, hvordan kan man skrue sig ind, ikke, og vise, hvordan de tager røven på deres kunder, eller gør ting og sager. Det, pressen elsker den slags underdog, ligesom Richard Branson gør i meget stor stil. Ikke? Det brugte vi meget, det gider jeg ikke længere. Det virker sindssygt godt, og det kan man, altså, det kan man sagtens gøre i dag. Aviserne tørster efter originale historier, det tørster efter en lille iværksætter, der sætter sig op mod de store og den slags. Det er historier, man kan afsætte ufatteligt let, hvis man ellers har noget at have det i. Ikke? Altså, så har man det, så er der uanede muligheder for. Aviserne skriver ikke sig selv, at journalisterne bliver travlere og travlere. Sjove originale historier er det, de er alle sammen. Er man meget ung iværksætter, så spil på det. Er man meget gammel iværksætter, så spil på det. Er man kvindelig iværksætter, så spil på det. Har man sindssygt god succes, spil på det. Har man kørt af helvede til, så spil på det. Altså, find en vinkel, hvor man træder ud af massen, og så kig på de journalister, der er derude. Læs de medier, som dine kunder og kommende kunder bruger. Find de journalister der, som skriver om de vinkler, du har, og så videre. Kontakten, de vil elske dig for det. Altså, det er, og det koster ikke 5 flade øre. Jeg synes, det er sjovt, og det er jo en muskel, det er jo en kreativ muskel, tror jeg, man kan opdyrke. Altså, hvis man hele tiden, man kan tvinge sig selv, ligesom at gå i fitnesscenter og den slags, at man hele tiden tænker over, hvad er der en pressevinkel i, hvad er der, hvordan, altså, det er jo noget, der skal oplæres hele tiden. Nu gør de sådan, hvad vil der ske, hvis jeg gjorde det modsatte? Og det er bestemt ikke altid en god idé at gøre det modsatte, men nogle gange er der lige pludselig, hold da kæft, den er sgu da sjov, for eksempel, ikke? Altså, når de store går opad, ikke, og så videre, så kan det være, at man skal ned i et andet marked. Nu kommer det der lille mikroøkonomisystem, ikke? Jamen, de store er blevet så avancerede, så de helt små kan ikke finde ud af dem længere. Så de skal have revisor og bogholder, for eksempel. Så er det så, at der så ikke plads til et lille bitte økonomisystem til de helt bitte små. Og nu snakker vi ikke dem, der skal integrere med webshops og lagerstyring og alt andet. Nej, freelancer, foredragsholdere, små håndværkere og alt muligt andet. Fordi mange af dem bliver tabt. Altså, så at lave services til dem, synes jeg er interessant, fordi at de fleste, der laver service to business, det er altid high-end. Fordi det er dem, der har pengene. Jo, men der er sgu også et pænt volumen hernede, ikke? Så det er hele tiden at prøve at kigge, hvor går markedet hen, og så prøve at sige, er der en anden del af markedet, der så bliver forsømt? Det gør jeg også meget i, ja. Det synes jeg også er skægt. Jeg kan ikke nå det hele. Jeg tror, det der egentlig havde altså sparet mig i hvert fald for mest kval, det er bare at være mig selv på det tidspunkt mere, end jeg var. Altså, jeg brugte meget energi på, og men så tror jeg, som 18 år i det hele taget, er man meget søgende. Ikke? Hvem er jeg i det hele taget? Ikke? Altså, hvad er der selv? Det er kraften med vidt begreb, hvis man ikke ved det. Altså, så det er jo nok den store udfordring et eller andet sted. Man brugte noget mere tid på at mærke ind i mig selv, hvad det egentlig var, jeg brændte for. Fordi at være ingeniør var egentlig ikke noget, jeg brændte for. Det var bare, fordi jeg så min fars passion. Altså for det. Og det er ikke, fordi han forventede, at jeg skulle være ingeniør. Han er da blevet glad for det. Det er klart, men
Men jeg kunne se, at han var passioneret omkring det, så tænkte jeg, så må det være noget for mig, ikke? Hvor jeg måske på et tidligere tidspunkt kunne have sagt mig selv, at når man ser en matematikbog, og hele lortet står og hopper og danser som små myrer, så er det måske ikke den rette vej at gå. Så jeg synes, jeg er blevet skuffet rigtig mange gange, og jeg er blevet ked af det mange gange over ting, at jeg troede, jeg skulle, hvor jeg fandt ud af, at det bare ikke var mig. Altså, så hvis jeg allerede som 18-årig, var der nogen, der styrede mig mod værksætteri for eksempel, ikke? Så havde jeg i hvert fald sprunget 4-5 ret besværlige år i mit liv. Altså, jeg ved ikke, om du kan bruge til en skid, det kan du sikkert ikke, men... Og så tror jeg måske også en ting, som blev diskuteret lidt på min Facebook-side her for nogle dage siden. Der var Steve Jobs, der var et fedt interview med ham, hvor han skrev, sagde noget i retning af, at du kan få fat i alle mennesker, og du kan altid få et godt råd af dem. Og det var debatteret meget frem og tilbage, om man egentlig kunne det, og det er jeg meget enig i. Jeg tror, at de fleste mennesker, uanset hvor høje eller lave de er, kan man få et godt råd af. Man kan måske ikke ringe til dem i dag, og det virker også meget intimiderende, synes jeg, at gøre. Men at mail folk og spørge. Sig mig, jeg står i denne her situation, og jeg ved godt, at det er lidt uforskammet at spørge og tage din tid, men jeg anser dig for at være en fantastisk person, der har gjort sådan og sådan og sådan. Og jeg kan se, at du har løst nogle af de problemer, jeg har i mit liv på en elegant måde. Jeg står i denne her situation, og jeg vil dø for at få lov til at få din vurdering af, skal jeg gå til højre eller skal jeg gå til venstre. Jeg ved godt, at jeg ikke har krav på din tid, og jeg ved også, at du måske bare smider den væk, men du vil gøre en ung person lykkelig eller gammel eller hvad ved jeg. Altså med den ydmyghed, så tror jeg, man får svar i hvert fald 60-70% af gangene, næsten uanset hvem man, hvem man vil spørge. Ikke? Og det havde jeg fået meget ud af allerede dengang. Altså, jeg vil sige på den måde, altså nu kommer det an, man skal kigge ind i sig selv. Hvorfor er du iværksætter? Hvis du er iværksætter, fordi du godt kan lide processen, og du er ligeglad med, om det kaster mange penge af sig osv., så er det en glimrende idé at lave flere virksomheder på én gang. Men så skal du også bare vide, at du aldrig får succes med noget af det. Altså, lidt firkantet set. Altså, det er jo, du har det brød smør, og der skal ned på det brød, og jo mere brød du lægger ud på bordet, jo mindre smør er der til det hele. Der er 24 timer i døgnet. Og det, jeg kan ikke anbefale, at man arbejder med flere idéer. Grunden til, at jeg gør det, det er simpelthen, fordi jeg bare anerkender, at det har jeg lyst til, og det er det, der gør mig glad. Og så vil jeg skide på, om jeg taber nogle bold på luft her og der. Hvis jeg gjorde det kun for at tjene penge, ville jeg koncentrere mig om én eneste ting, og så ville jeg blive ved med det, indtil jeg havde en succes, som jeg kunne kapitalisere på, enten ved at sælge det, eller bare tjene penge altså op igennem dagen. Jeg har bare fundet ud af, at det er ikke det, der gør mig glad. Det, der gør mig glad, det er, at jeg er at lidt... Jamen, jeg kan godt lide at lave forskellige ting og sager. Problemet er lige nu for eksempel det lille regnskabssystem. Ikke? Hvis jeg kun skulle sidde med det, så ville jeg blive sindssyg, fordi der er bare lange tider, hvor programmørerne sidder i kælderen og roder, og jeg kan ikke bidrage med en skid, og jeg bliver vanvittig. Altså, og hvis jeg skulle gå den tid og spille golf, eller lave et eller andet, tvinge mig selv til at lave noget andet, altså, som ikke har noget med det at gøre, så ville jeg blive vanvittig. Der er det fedt for mig at vende mig om til et andet firma, Agera, som jeg også har, eller som jeg har en del af, og så gå ind og hjælpe dem med nogle processer, de er i gang i øjeblikket for eksempel, eller gå ind i Amino og så reparere et eller andet på Amino Freelance eller noget andet. Altså, jeg bliver glad af at gå rundt og lave forskellige ting og fikse ting. Jeg elsker det der med at se et problem, og så fikse det, og så se brugerne blive glade, og så begynder der at komme nogle penge ind på det, og sige, nu er det en fornuftig forretning. Jeg bliver ikke glad ved at tage en virksomhed, og så lave den Microsoft Store, for eksempel. Altså, det har jeg punkt 1 ikke evnen til, og tålmodigheden til, men det vil ikke gøre mig glad, fordi det er simpelthen ikke noget, jeg har i min krop. Altså, jeg har ikke det store konkurrencegen. Jeg kigger næsten aldrig på mine konkurrenter. Næsten aldrig. Det er meget, meget sjældent, jeg går ind og kigger på deres websites. Altså, da Line Baun Danielsen startede op, jeg fik ikke engang brugernavn til hendes, jeg kan ikke huske, hvad portalen hed, lukkede den så efter et år. Jeg var ikke engang ind og kigge på den. Jeg mailede hende og sagde, hvis du har brug for et godt råd, så sig til, at der er så gået 8 måneder, vil du godt have et godt råd, men der var det for sent. Ikke? Altså, og det var synd, altså, men det interesserer mig ikke synderligt meget, hvad de andre går og laver egentlig. Jeg sidder og tænker på, er det sjovt for mig at lave, og er det noget, der vil ligge godt i markedet? Selvfølgelig kigger jeg lidt på konkurrenterne lige, når jeg starter op, men når jeg først har orienteret mig i markedet og fundet ud af, så lukker jeg øjnene for dem. Så er de fuldstændig irrelevante for mig. Og så fokuserer jeg bare på det mål, jeg har, og så går efter det. Og så synes jeg, det er fedt at tage noget afbræk en gang mellem at arbejde lidt med en anden virksomhed. Derfor har jeg flere forskellige, men jeg ved også godt, at det koster mig rigtig mange penge. Til gengæld spiller jeg ikke golf, altså, så jeg ved ikke, hvordan det går lige op. Så det er lige så meget en hobby for mig. Ikke? Så det kommer ind på, hvordan du har det. Men vid, hvis du spørger over mange, så skal du også regne med, at der er meget af det, der forsvinder, og der er aldrig noget af det, der bliver rigtig fedt. Sådan er det. Ja. Primært. De er alle sammen, altså alle virksomheder har også noget med IT at gøre jo et eller andet sted næsten, ikke? Men
Altså, det er jo svært at starte en virksomhed i dag, der ikke har noget med IT at gøre næsten, ikke? Altså, ja, altså, jeg må bare erkende, at der har jeg, det er min hjemmebane, og det er det, jeg har mit netværk, og det er det, jeg synes er sjovt. Altså, jeg har da, helt ærligt, jeg var så tæt på at købe Nørregade Bolcher en gang, det er ikke løgn. Jeg var i meget store forhandlinger, og lige pludselig solgte røvhullet til en anden, selvom jeg var altså klar til at skrive under. Og det var simpelthen bare en eller anden gammel drøm om, at jeg godt kunne tænke mig at have et andet, der kom ud i paller og kørte afsted, man kunne se. Altså, det var sådan en frustration, jeg havde på et tidspunkt, at jeg synes, at det var sgu noget underligt noget, alle de der bits og bytes. Men altså, du ved, bolcher, der kom ud, og du ved, jeg kunne se, at jeg kunne bidrage med noget. Jeg synes, det var et fedt varemærke, det var en fornuftig pris. Og jeg tror, at det var fint, at det ikke blev til noget. Jeg har sikkert både fået huller i tænderne og gået på røven med det, men det tror jeg næsten den eneste ting. Men det er ikke, fordi jeg ikke kan se, at man kan tjene penge på mange andre måder. Det er bare det, der falder mig naturligt, altså. Jeg ved ikke, om du har svaret nok. Nej. Det er Toke. Også et super program. Men igen, lidt mere high-end i forhold til det, jeg går efter. Billig spilling er jo meget low, kan du sige, og er ment til de nystartede. Det er det også ganske udmærket til. Men jeg vil gerne lave et lige skridtet længere nedunder. Altså, min vision med det, jeg vil lave, det er basically, at en iværksætter, der starter op, som ikke har nogen som helst form for interesse i regnskab eller noget som helst andet, kan komme i gang selv uden nogen form for hjælp overhovedet. Og det synes jeg ikke, billig spilling har løst. Til gengæld så bliver det ikke lige så avanceret. Man skal ikke koble det op mod en webshop og med API og lagerstyring og 100 andre ting og sager. Det her, det er det perfekte redskab til den der person, som er måske en eller to personer i en virksomhed og foredragsholder, det kan være håndværkere, det kan være freelancer, det kan være altså, hele det lag der. Bare foredragsholder er der 10.000, for eksempel, hvor det vil være totalt overkill at gå ind og tage en økonomiløsning på den måde. Ikke? Så vil også være meget baseret på telefonen, at man kan skrive fakturer på telefonen, og man kan rykke via telefonen, man kan lave langt det meste via telefonen, og en masse andre spændende ting. Når jeg siger masse andre spændende ting, så forstår jeg på den måde, at udefra vil folk sætte sig ind, ligesom de sætter en BMW, og så vil de tænde den, og så vil de køre og sige, den er da ikke avanceret, men kigger man ned i motorhjelmen, vil det være rigtig avanceret. Og det er lidt den måde, vi tænker. Vi vil gemme hele lortet væk ned i motorhjelmen. Så når du sætter dig ind og skriver en faktura, så tænker du ikke over, at vi er koblet op med CVR allerede nu, og begynder at skrive firmaen, og bum, så er vi allerede. Nå, nu kan du bare trykke på den, og så er adresser hele lortet udfyldt. Det er ikke at flytte din kunde, ikke? Så flytter adressen med. Du går ind og skal skrive en faktura på engelske pund. Tænker du ikke over, at vi er koblet op med Nationalbanken, for eksempel, og at pundet bliver automatisk opdateret, og så videre. Altså prøv at automatisere hele skidtet, ikke? Så det er vores tanker. Det skal du slet ikke tænke over. Det skal bare være sådan, ikke? Men så kan det godt være, at så er nogle andre steder, hvor du siger, det kan jeg ikke. Men det igen, kig på markedet. Altså op i toppen ligger SAP, og så ligger C5, altså, som jo er Microsoft, og en masse deroppe, som jo med en masse konsulenter, som har med de store virksomheder at gøre, der skal integrere på alle mulige lederkanter, og det er et ekstremt veletableret og meget profitabelt marked. Det er et marked, der ikke interesserer mig, det mindste. Og det er, der er fine systemer deroppe. Men jeg føler bare, at altså jeg kan se, at der er et hul i markedet. Jeg ser jo de der 16-17-årige handelsskoleelever ikke dagligt mail ind og sige, er der ikke et økonomisystem, jeg kan finde ud af, uden at skal bruge nogle penge på en revisor? Nej, det er der faktisk ikke. Men det er der inden for de næste 3 måneder. Ikke? Nu har vi så lige lanceret fakturedagen, som er gratis. Ikke? Det vil sige, at alle mennesker kan bare gå ind på dineo.dk, og så kan du bare sende fakturer, og så har du overblik over din faktura, og du kan sende ind i det offentlige. Den del er gratis, ikke? Det er marketingmotoren. Så alle dem, der før sad og skrev en faktura på Word, ikke? De kan bare sidde og hygge sig med at bruge det system, ikke? Og du kan forstå det sådan her. Og det koster ikke noget, og så kommer til økonomisystemet på et eller andet tidspunkt, så bliver meget low-end, ikke? Altså low-end, igen, BMW-agtig low-end, at du sætter dig ind og tænker, gud, er det ikke andet? Nej, nu har du lige lavet dit regnskab, tillykke med det. Ja. Dineo, ligesom spansk for penge, D-I-N-E-R-O. Så det er meget, meget, I vil se, at det er meget minimalistisk og meget simpelt. Det skal næsten ikke kunne være muligt at dumme sig derinde. Det er det sikkert, hvis man gør sig umage. Men igen, har man brug for, at det skal integreres med andre systemer og lag og 100 andre ting og sager, så glem alt om det. Det kommer der aldrig til. Så, ja. Jamen, grunden til at komme tilbage fra USA er primært, at min kone havde 4 års orlov. Og lever for at være politibetjent, og det forstår jeg jo som fint, altså at man har en drøm om at lave et eller andet, og det var hendes identitet og den glæde, hun har. En stor del af den glæde, hun har i livet, det er at være betjent, ikke? Og det kunne ikke blive i USA, medmindre man er amerikansk statsborger, og det, så skal du opgive det danske, og det tager 7 år, og det er ikke sikkert, og det var ikke noget for os, ikke? Og så var børnene ved at få den alder, hvor det var nu, enten skulle vi blive eller ikke, og sådan noget. Så det var planen fra starten af. Men vi savner da Florida-været, skal der være en første til indrømme, og en del andre ting, men
Til gengæld kan jeg bedre lide være iværksætter i Danmark. Det kan jeg 100 gange bedre lide. Det kommer an på, hvad du vil. Altså, hvis du vil gå efter stjernerne, så er USA det fedeste. Der er større adgang til kapital og meget større marked, og det hele er større. Men det er meget brutalt. Altså, du kommer dårligt i gang, før du er sagsøgt af en konkurrent. Ikke fordi du har gjort noget forkert, men på den måde kan de lugte dig igen, ikke? Og du skal hele tiden gradere. Du bruger enorme mængder af tid på det juridiske for at gradere dig og lave skuffeselskaber, skyde ind imellem det ene og det andet. Så hvis de sagsøger det selskab, så har du det, så kan du flytte rundt, og så kan du gøre. Der er mange pirater, der prøver at lugte dig, ikke? Og så er det et... jeg tror, jeg bliver smidt ud nu. Så hvis man bare har en ambition om at lave et almindeligt selskab, leve godt af det og have det rigtig sjovt, så er Danmark 1000 gange bedre. Altså, der er ikke nogen, der fik mig til at lave en amerikansk virksomhed. Men hvis man går efter skyerne og lave den næste Facebook, så vil jeg tage afsted i morgen. Med de ord tror jeg, jeg bliver smidt ud her, så tusind tak skal I have.